I'm funny how? I mean, funny like I'm a clown, I amuse you. The greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist. You had me at hello. You are a sad, strange little man. Oh, and in case I don't see you, good afternoon, good evening, and good night. First rule of Fight Club is, you do not talk about Fight Club. Velkommen til verdens bedste filmklub på din navneopråb. Michael Schøtz. Ja. Jonas Schmidt. Ja. Jakob Svendsen. Jo. Lasse Remmer til stede. Vi er fuldtændige. Var vi i gang med at lave den der lumbum? Det var kun mig, men det du er ikke rigtig, når jeg kommer ind som nummer 3. Det lyder stadigvæk godt, det der, faktisk. Allerførst, lad os lige kigge lidt mere end en uge tilbage, for det er over en uge siden, vi optog verdens bedste filmklub sidst. Vi så Rope af Alfred Hitchcock. Ja. Alle gav den 8. Der var enstemmighed. Ja, det var så den fik, og det gav så et snit på 8. Ja, godt kigger jeg dig i øjnene der. Godt lavet. Tak skal du have, Jakob Svendsen. Matematiklærer. Er der nogen, der har lyst til at revidere deres karakterer? Nej. Nå, okay, det var da hurtigt over. Men jeg har tænkt over den, at jeg stadigvæk synes, det er en ret god film. Ja. Altså, og ja, jeg har været tæt på at slå nogen ihjel. Mine venner om det. Michael Spooner, som er instruktør. Og han kunne ikke huske, at han havde set den, men så snakkede vi om den, og så sagde han, at han synes, at det er jo en god historie. Altså, det er jo en historie, man ville kunne lave nu. Ja. Den stadigvæk er interessant, fordi, også som vi kom til at snakke om. Det var sjovt at lave en dansk version, hvor en sådan kurprofessor... Eksperimentet mere sådan, det kunne være meget sjovt. Kommer helt filosofiagtigt. Hvordan er det at slå? Man må godt dræbe dagpengemodtagere. Det må man godt. Og bistandsklienter. Der er jo lavet den der lille danske film, Hvordan slipper vi af med de andre? Kan I huske den? Ja. Det er sådan en dystopisk fremtidsfilm, hvor danskerne bliver ført for et panel, der skal tage stilling til, om de trækker deres del af læsset. Om de må være en del af fremtidens samfund, for der er ikke råd til, at alle er med. Det er sådan, Dansk Folkeparti har det med EU. Ja. Men det der var det lidt fede ved det, er det en Anders Rønnow Klarlund-film? Det tror jeg faktisk, det er. Jeg googler det lige. Det der er det fede ved det er netop for at undgå, det skulle være sådan en bacheløs på de sædvanlige suspects. Så valgte man, det var sådan socialdemokraterne havde udviklet sig efterhånden. Det var sjovt. Altså det var dem, der sidder i panelet, det er sådan nogle og dem de så sorterer fra, det er meget sådan nogle det er blandt andet kunstnere og sådan noget, men det er dårlige kunstnere. Det er sådan nogen som, men du har aldrig rigtig lavet noget, nogen gad se, vel? Nej. Så der er sådan en for eksempel Tommy Kenter, der skal ind og forsvare hele sit livsværk. Ikke som sig selv, han spiller en mand, som bare har været på legater gennem hele sit liv. Det kunne være... Det havde altså været skægt. Ja. Jeg forsvarer Kentex 4. Okay, det var ikke så godt, men det første, det var pissegodt. Jeg har husket rigtigt, det er Anders Rønnow Klarlund, som har instrueret, Hvordan slipper vi af med de andre. Som er en film fra 2007. Søren Fauli spiller også en rolle i den her. Søren Pilmark spiller den her militærperson, som på vegne af den, på det tidspunkt, en velfærdsstat, der er lidt på hælene, finder ud af, at der er ikke råd til alle længere. Er det en kortfilm? Nej, det er en spillefilm. Nej, den skal jeg se. Den skulle du tage og se. Det er faktisk en meget fin film. Du kan ikke lide danske film, Sødt. Nej, men det der lyder der grineren, og slet ikke særlig dansk. Nej, og det er en satire. Skal jeg lige læse højt fra Wikipedia, fordi der er der et hurtigt plot her. Der er også spoiler alert, men fuck it, man. Så må du spole frem her, hvis du ikke har lyst til at vide det, og det gælder også dig, Sødt. Eller jeg stopper før den sidste sætning. Ved en gennemgang af de offentlige register finder en embedsmand, at en lille gruppe mennesker i Danmark står for størstedelen af samfundets udgifter på social- og sundhedsområdet. Det ender med at regeringen, det her, det skal også lige siges, det er før Liberal Alliance blev grundlagt. Det ender med, at regeringen i sine bestræbelser på at sikre fortsat fremgang og velstand i Danmark indfører de nye Københavner-kriterier, som skal vurdere alle borgere i samfundet, der har modtaget mere for det offentlige, end de har ydet med henblik på en eventuel henrettelse. Det drejer sig blandt andet om, det var fordi du sagde folk, der er på dagpenge, det drejer sig blandt andet om folk, der er førtids- og invalidepensionister, invalide og kontanthjælpsmodtagere, kriminelle, sociale bedragere, men ikke folkepensionister. De skal interneres. Det er de jo. Ja, det kan man jo sige. Det er de jo allerede. Men inde i deres egen lejlighed. Men det er simpelthen med henrettelse for øje, eller hvad? Ja, og så bliver de så interviewet af to personer. Folke Rasmussen, som er medlem af Folketinget, og Christian Andersen, som er major. Han bliver spillet af Søren Pilmark. Jeg kan faktisk ikke huske, hvem det er, der spiller Folke Rasmussen, hvis jeg skal være helt ærlig. Så det må jeg også lige google en gang. Og jeg finder ud af, at det rigtige svar er ikke Sigrid Horne Rasmussen. Ja, det finder jeg ikke ud af forløbig. Det kommer jeg til på et tidspunkt. Nå, men det var bare for at sige, den der ting med at eksperimentere med, hvor grænserne går, den er jo lavet i forskellige varianter, men den er bare meget ren her, og den er forholdsvis tidlig, ikke? Jo. Ej, den lyder god, den film der. Eller sjov. Ja. Den danske der. Ja. Den er ikke, altså... den er ikke perfekt. Det er meget godt, det er ikke en perfekt film. Nej. Men det er bare det der med, jeg kan godt lide, når film, det er jo i virkeligheden også tit den måde, Woody Allen laver film på, ikke?
Når det er en åndssvag idé, fint, så kører vi med det. Ja, Så er der 3 scener, hvor vi ved, I er for svært ved at spille det. I don't give a shit. Nu ruller vi. Nu spiller vi det i fremtiden, og nu bøffer sund. Så kører vi. Og så kører man, det virker som bare hele regel ret konceptet, godt. og så er det bare det. Ja. Der blev også lavet sådan en high concept til lille indie-film i Cameron Diaz' spæde karrierebegyndelse, der hed The Last Supper, som handler om sådan en kollektiv, som en af dem samler en hitchhiker op eller sådan noget, og så sidder de og spiser aftensmad sammen med den her hitchhiker og finder ud af, det er sådan en højreorienteret røvhul, der bare er dårlig for verden. Og så bliver en af dem besluttet sig for, jeg slår ham ihjel. Ja. Så slår de ham ihjel, begraver ham ude i tomatbedet. Og på sådan en kluntet facon bliver det også forklaret, i takt med, at de slår folk ihjel, de synes er... bliver tomaterne bedre og bedre. Tomaterne bliver bedre og bedre, men de bliver også mere og mere hadske. Ja. Og til sidst tror jeg, det er John Goodman, der kommer ind, og er sådan en... jeg tror, det er John Goodman, der kommer ind til sidst. Der kommer i hvert fald til sidst sådan en super højorienteret radiovært ind, som de siger, du spyr jo bare had ud i æteren, siger han, ja, mener du ikke rigtigt. Og lad mig prøve at forklare jer, hvor nuanceret verden er i virkeligheden, og det viser selvfølgelig, at han er den mest sataniske af alle deres gæster, men samtidig ham, der forfører dem til ligesom at... Lad være. Ja, og lad være for det første, og den hedder Dræbende dråber på dansk, hvis man skal i Playtime-video og finde den. Nu er vi i gang med at anbefale ting, så vil jeg lige sige, hvis man rigtig godt kan lide John Goodman, hvilket jeg rigtig godt kan, så kan jeg altså virkelig anbefale den der Amazon Prime tv-serie, der hedder Alpha House, med John Goodman i hovedrollen. Det er skæg. Fedt. Den er sådan lidt bygget over virkelige begivenheder. Altså republikanerne har sådan et frat house, de overnatter i Washington, ikke? Jo. Som der er knyttet efterhånden nogle skandaler til. Ja, og det får de også gjort i tv-serien. Det er rigtig sjovt. Det er bare 4 udulige republikanske senatorer, der ikke rigtig gider at være med i politik, men nu er det et job jo. Ja. Så de får penge. Nu skal vi til debat igen. Nu skal det også lige siges, jeg lyver, fordi jeg forbinder det med det der republikanske hus, men der står her på Wikipedia, at den er inspireret af Dick Durbin, Chuck Schumer og George Miller, 3 demokrater, som deler et hus i Washington. De er så republikanere i den her serie, ikke? Ja. Den er sjov. Alpha House, som er altså en del af Amazons produktion, ikke? Amazon. De kommer med nye, der er pilot season igen på Amazon, så lige. Det er meget fedt, det der pilot season, ikke? Jeg ved at lige om et øjeblik, at der er pilot season på TV3, og en af de ting, de tester, de laver sådan en weekend, hvor de tester 3 forskellige ting, fredag og lørdag aften. Og der tester de Fuglens ting, ikke? Fuglendorfs Dramedy, han har skrevet sådan en pilot. Og det er faktisk min ven Michael Spooner, der har instrueret. Er det rigtigt? Nej, var det fint? Det lyder sgu da allerede lovende, vil jeg sige. Han har fandme lavet nogle gode ting. Hold kæft, det er en stor branche, hva'? Lad os lige kigge på noget feedback. Simon har skrevet til os fra Østerbro. Han siger tak for en fin podcast. Nogle gange i løbet af de sidste podcasts, der taler I lige en anelse for meget munden på hinanden, så man kan høre, hvad alle siger. Men det kan selvfølgelig være svært at lave om på uden at spolere den gode heat of the moment-agtige synergi. Præcis. Hvilket er, hvad jeg forestiller mig en pornofilminstruktør tit vil sige. Ja. Nogle gange kan man ikke høre jeres replikker. Når den står, når man har rejsning, så er det vigtigt, at man bliver ved for at holde rejsning. Og der er det bare ikke tale i munden på hinanden. Nej, det er mere nogle andre ting. Men det er også derfor, vi lige slapper. Ja, det går allerede meget bedre jo. Jeg synes, det går rigtig godt. I er gode til ikke at afbryde mig, når jeg taler lang tid. Præcis. Folks blikke bliver bare sådan rettet ned i gulvet. Måske vores mest trofaste medlem, Magnus Landved Holm, som har skrevet til os siden den første episode, faktisk hver gang. Og det synes jeg er meget fint. Dedikeret. Det synes jeg nemlig også er rigtig dejligt. Han er rigtig glad for Stanley Kubrick, og har aldrig set The Killing, så lang tid er vi tilbage, fordi der er altså gået 1,5 uge imellem vores optagelser. Så der var kun lige et døgn imellem, at den seneste filmklub var udkommet, og vi optog The Killing, så derfor kommer der stadigvæk lidt feedback på den. Ikke? Jeg vil bare lige sige, at han har altid været kæmpe fan af hele Kubrick-universet. Så siger han, at hans filmmagersucces skal også lige tages med et gran salt, fordi han er meget en filmmager, som har filmatiseret værker, så der har været foreliggende materiale. Han har jo lavet Lolita, han har lavet The Shining, Barry Lyndon og så videre. Og så siger han, det skinner dog klart igennem, hvor dygtig han er, når man ser 2001 og Space Odyssey. Ja, det må man sige. Jamen, jeg kiggede også over på dig, fordi du er jo ligesom, jeg vil sige, klubbens største Kubrick-fan, tror jeg godt, vi kan blive enige om. Ikke? Nå, vi kommer til at se en masse af hans film undervejs. Så vil jeg bare lige nævne, at Peter Christensen lige skrev om The Killing også. Tak for endnu en god podcast. Jeg er mest enig med Lasse om denne film. Han har ikke så meget andet til for, men jeg synes bare, det vil jeg bare lige, det synes jeg lige skulle læse så højt. Jeg har også fået en mail fra en, der skriver, at jeg har ret. Så er 18 år, og hun skriver til os alle sammen, hun skriver, hej Lasse, Jakob, Jonas og Michael. Jeg må bare lige sige, der er unge mennesker, der elsker Kubrick. Jeg er 18 år, jeg har set de fleste Kubrick-film. Jeg kender flere unge, der har begejstret for Kubrick. Det var et svar på et spørgsmål
du stillede, Jacob. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Er der nogen unge, der kan lide Kubrick? Kunne jeg forestille mig spørgsmålet? Det vil i hvert fald være et svar. Nu er det dig, der er Jeopardy-vært, så lad os bare sige, at det kunne godt være sådan, at spørgsmålet er større. Skal vi gætte på spørgsmålet, der ville svare? Ja. Han var. Nu er det Adam. Hvis svaret er... Nej, det er rigtigt. Det er Adam, der kørte. Det er Adam, du må have. Det er rigtigt. Wow. Hvis svaret er, der er faktisk en del unge, der kan lide Kubrick, hvad kunne spørgsmålet så være? Nu underviser jeg teenager i dag. Spørgsmålet kunne godt have været, findes der liv på Mars? Altså, Er det rigtigt? Det mener du helt alvorligt? Har der været mennesker på Mars, kunne man godt spørge om. Det er det? Mm. Har vi landet et bemandet fartøj på Mars? Men har vi landet på en komet? Det ved man ikke. Det Men ved han jeg. har i hvert fald en virkelig upassende Det ved t-shirt jeg, på. at man har. Nå ja, det er rigtigt. Ej, skal vi snakke om den skjorte? Nej, om vi skal Men det er ikke. rigtig Vi skal fedt, lad os ikke. snakke om det. Men- Det er jo et men, citat fra en film, jo. Hvad er en citat for Det er på hans t-shirt. Jamen, han har jo fået den af en kvindelig... Det er jo en gave, Det er en veninde. Han havde taget en fødselsdagsgave Og hvad på, står for ligesom der? at sige til hende, my proudest moment, jeg er på står der? tv, jeg Hvad tager står hendes der? skjorte Der på. står, get your ass to Mars. Det er Hvad- fra... Hvad er det fra? Det er et filmcitat. Er det fra Mission to Mars? Nej. Er det fra The Red Planet? Nej. Armageddon? Nej. Er det Skal fra jeg sige- Mars Attacks? Far til 4? I er ikke way off, men ret off. Okay. Star Wars? Det er en karakter, der hedder Quaid, der siger det. Så er det i... Er det Quaid den uovervindelige? Nej. Nej, det er den anden der. Det er med Arnold Schwarzenegger. Hvad er det? Total Recall. Total Recall. Ja. Det er en fremragende Get film. your ass to Mars, siger han. Men det er originaludgaven, siger du så. Det er ikke den der Colin Farrell Nej, genindspilning. den skal man ikke se. Den skal man lade Var der en være. trebrystet kvinde med i genindspilningen? Jeg blev rasende over den genindspilling der. Ja, det var virkelig dårligt. Ja, det var ærgerligt, for den var flot. Ja, der var endda sådan lidt Blade Runner, hvad hedder det, referencer og sådan noget, men det, altså... Vi siger ham der mutanten, der kommer over, he doesn't like your face. Ja, altså, Total Total Recall Recall er er jo heller Norris, ikke... der spiller med i Breaking Bad. Det er ham, der spiller Det er rigtigt. svoger betjenten i Breaking Bad. Ja, det er rigtigt. Den er sjov, Total Recall. Så kan man sidde og holde øje med det, hvis man ser den oprindelige Total Recall. Kunne man forestille sig, at den her t-shirt kommer tilbage i det, vi skal snakke om skønheden og udyret? Nej, okay. Fedt. Så du kunne lave en callback på den. Prøv at høre, Mars. skønheden og udyret handler jo ikke om kønsroller, fordi der er tale om en kvinde og dyr. Det er noget helt andet. Men Dan Jørgensen, det er noget, kunne godt være interesseret i det her. Er det meningen, hun skal forelske sig i en form for, hvad er det for et bordel, hun er havnet på? Hvor lang er den egentlig, skønheden og udyret? Og er det stegflæsk? Den er lige knap 1,5 time. Alright. Ja, det er sådan en okay. Tak. Ja, hvad du prøver at sige, det er, lad os se at komme igennem den her konference. Nej, men altså... Heine spørger, om nogle af de højere vurderede film på IMDb's top 250-liste måske er højt vurderet, fordi det er film, folk har set flere gange, og derfor har fået et nærmere personligt forhold til. Fordi han nævner, at Papillon og Dykkerklokken og Sommerfuglen blev vurderet lavere end Blood Diamond også, og han hæftede sig ved, at vi havde ikke rigtig set Papillon og Dykkerklokken og Sommerfuglen før, på samme måde som Blood Diamond er flere af medlemmerne blevet set før. Det er noget, det kan jeg ikke sætte mig ind i det. Okay. Ja, jeg kan godt... Det kunne godt forklare Olsen-banden, ikke? Nogle af de bedste film, jeg har set, dem har jeg kun set en gang, og jeg kommer kun til at se dem en gang. Ja. Fordi det giver sådan en stående fantastisk oplevelse, men jeg gider ikke sidde og se Apocalypse Now om søndagen, når jeg er tømmermænd. Gider du ikke se Interstellar igen? Det gør jeg, men ikke om søndagen, når jeg er tømmermænd. Nej, det kan jeg godt forstå. Altså. Der vil jeg hellere sige Total Recall. Ja, lige præcis. Jamen, lige præcis. Er det ud fra den tankegang, at Die Hard Mega Hard, det er en mega fed film, fordi den ser man bare rigtig tit. Mega mange gange. Mega mange gange. Ja. Hold nu kæft. Den mega hard. Den bliver genudsendt mange gange. Altså, og man ender altid ved at sidde og sige, nej, ikke Die Hard Mega Hard. Det er bare mega hårdt. Mega hard. Ja. Nå, Die Harder. Nu I nævner Die Hard, så vil jeg bare lige sige, at jeg har bestilt sæsonafslutningsgaver til hele Filmklubben, som vil blive uddelt, forudsat de er ankommet, når vi optager sæsonens sidste afsnit næste gang, som også er en julefilm, så det passer godt med gaver, og det har noget med Die Hard at gøre, så siger jeg ikke mere. Jeg håber, det er en Bruce Willis figur. Jeg samler på figurer nemlig. Det er en Bruce Willis figur til deling. Ja. Du får en arm, du får et ben, du får hans... Har du mange figurer? Jeg har rigtig mange figurer. Jeg har Hvad kun for én en figur har du med? Jeg har Terminator til Arnold Schwarzenegger-figur. Altså det er altså T800. Ja, til 800. Ja. Og gong. Og så har jeg Iron Man, en sølvfarvet, hvor han er sølv. Den er inden den bliver Den bliver rødfarvet. Ja. Og så har jeg Brad Pitt fra... hvad hedder
Fight Club. Nej, ikke Fight Club. Det havde været fint. Jeg bliver helt opkogt nu, kan jeg mærke. True Romance. Det er sjældent, jeg snakker om min figur. Må jeg lige indskyde en Fight Club joke, jeg synes var røvsjov. Jeg har også Kiefer Sutherland Jack Bauer-figur. Det her, det var en ting. Det var Den bare har jeg haft med. Det var en dit show. Det har du nemlig. Ja. Jeg faldt over en joke på Twitter, som jeg synes var røvsjov om Fight Club, som sagde, jeg har lige været til mit første møde, det der Fight Club. Jeg kom lidt for sent, så jeg hørte ikke lige alle reglerne, men seriøst, de skulle prøve det. Ej, det er meget sjovt. Det synes jeg var skægt. Undskyld, det var lidt interessant. Jeg har en figur. Har du det? Jeg har en Ron Burgundy-figur. Jeg har fået en gave. Det er meget fedt. Det er sgu okay. Som når min piger leger med Barbie, så leger jeg med ham. Mine figurer, det er jo sådan nogle, det er størrelse 1-6, og så er de sådan, det er lidt Madame Tussauds-agtigt, de ligner ret godt. Ja. Det er også ret stort, ikke? 1-6, så de 30 cm høje. Jo, de er ret, jo, lige præcis. Undtagen din Stallone-figur, som er cirka 20 cm høje. Ja, den er ikke så stor. Så er der jo en 1-1 Kermit. Har du nu? Nu kommer der altså, der kommer lys i skinpelsen nu. Jeg skal forsøge ikke at spille for meget af jeres tid, lover Rasmus, og stiller så 2 spørgsmål, som jeg tror kommer til at tage en del tid. Det siger bare, han siger, først og fremmest, nu har man efter de afsnit, der indtil videre udgivet, vende sig til de 4 herrer stemmer. Jeg kan forstå, at jeg tænkte, jeg måske at lave udskiftninger. Jeg synes, det ville være rart, hvis man lige måske kunne fortsætte med samme cast, og eventuelt så fik en 5. ind en gang imellem. Lasse som vært, og nu bliver det så det der kommer lys i skinpelsen. Lasse som vært, Jakob, Jonas, og ikke mindst Tjøt som faste medlemmer, og så en gæst. Det er som om, han bedre kan lide dig end os andre. Ja, det er fordi, han også har sendt en mail til mig med, at jeg nogle gange har ret. er det den samme? Men grunden til, at det kommer til at tage tid, det er, at han siger også, jeg hører flere forskellige podcasts, og jeg har set og hørt en tendens til, at der er gået mod i drillerier og komikere imellem. Jeg har bidt mærke i, at Martin Weltz er ekstra udsat. Specielt, og nu citerer jeg Rasmus, specielt efter det mislykkede stand-up-projekt med jord, ild, vand og luft. Er han klassens klovn, eller hvorfor er han under så meget beskydning? Det er ikke noget, vi skal snakke om i det her filmforum. Jeg lægger det her langt fra mig, for jeg har faktisk ikke set Martins shows. Det er jeg heller ikke. Så jeg ved det ikke. Nej, jeg ved det heller ikke. Jeg ved, og det har ikke været min intention at hænge Martin Weltz. Har vi drillet Weltz? Jeg kan godt huske, vi har snakket om, men har vi ikke snakket om alle nærmest? Jo, det er også mit indtryk. Man snakker også nogle gange om Hitler, eller... Altså, Jeg har talt om Johnny Weltz fra tid til anden, men det er fordi, jeg er meget interesseret i psykosport. Nej, det var en joke. Jeg mener det ikke. Ja, altså, jeg driller klart alle lige hårdt. Ja, det er også der er ikke nogen forskel. Jeg er jo en meget stor fan af Weltz, faktisk. Jeg synes, han er sjov. Ja, men det er bare lang tid, som vi har set ham, er det ikke det? Jo, men dengang man så... Nej, han gør ikke. Jeg tror, det er for meget ananas i egen juice at sidde og snakke om andre komikere, om de er gode eller dårlige, synes jeg. Altså, det gider ikke være sådan noget pineapple. Nej, det vil jeg også. Okay, det var elegant det der. Det var meget elegant det der. Det skider jeg på. Det lukker. Det er det faktisk. Screw it, Katrine, så må vi tage din mail næste gang. Det tager vi også. Havde ikke 2 spørgsmål? Jo, det var det andet spørgsmål. Det første spørgsmål, det var, kunne I måske eventuelt bare alle 4 blive ved med at se alle filmene? Nå, det vil jeg jo gerne have. Det havde jeg ingen problemer med. Jeg turde bare ikke gå ud og spørge folk, er der nogen, der har lyst til at se film sammen med mig i 5,5 år? Hvor folk siger, Lasse, giv mig lige en prøveperiode med dig, før jeg ved, om jeg gider se film. Det var fedt, hvis det andet spørgsmål havde været, hvad er meningen med livet? Nej, det skal ikke tage alt for meget af jeres tid. Det er det på en måde ikke også, det der spørgsmålet. Er meningen med livet at gøre grin med Martin Weltz? Nej, det er det ikke. Det var ikke meningen. Jeg har faktisk en lille ting til det der med 5. medlem og sådan noget. Det er fordi, min kæreste, hun har efterspurgt i morges. Der sagde jeg, at jeg skulle se Skønheden og Udyret i dag, så sagde hun, det spilder tid, sagde hun. Hvorfor det? Så sagde han, det er sådan, du kan lave vigtige ting, end at se tegnefilm. Så sagde han, det her det er et eksperiment, hvor vi har sagt ja til at lave 10 programmer, så vidt muligt. Ja. Så sagde hun, jamen kan I ikke lave udskiftning, lave en doodle, hvor folk de kan melde sig på, og så have flere, sådan, så man kan lave udskiftning, sådan, så hvis der er en, der ikke har tid og sådan noget. Et bruttohold. Så kan man, Men spørgsmålet er, om det er dig eller... Jeg vil bare sige, det afgørende er, om det er dig eller din kæreste, der er adgang til den doodle. Ja, det er rigtigt nok. Jamen, klart, men det er jo ikke... Jeg har jo prøvet at forklare hende. Det er jo bare sjovt at se, hvor svært det er at forklare, at man laver det. Og så siger hun, hvorfor laver I det ikke hver 3. uge? Så siger hun, det er fordi, vi skal se 250 film. Skal du se 250 film? Så siger hun, det har jeg ikke besluttet endnu, men nu har jeg jo sagt ja til at lave 10. Ja. Men det skaber en vis uro, kan man sige. Det der med, skal du lave det i 5 år? En gang om ugen på skiftende tider. Men det er meget smart, at du hele tiden kan sige, jeg har kun sagt ja til at spise en mad til, hver gang du sætter dig over til bordet. Det er jo faktisk længere tid, end regeringen sidder. Ja, det er det. Det er lang tid, men det er jo op til en selv. Der er jo ikke tvang. Og jeg vil sige, hvis man har sagt ja til noget, så er man jo nødt til... Jeg har endda været syg. Ja, det er faktisk så det er jo... Der savnede vi dig, synes jeg. Det var markant dårligt, og det har vi også fået. Jamen, jeg tager den på min kaffe. Wink.
Ja. Nu vil jeg ikke formode meget, men det er ikke sådan, at din kæreste hører den her podcast, og det er din måde ligesom at kommunikere med hende parforhold. Jeg tror aldrig, Hun har sin egen podcast, hvor vi Desværre. så kan få hendes svar. Det er jeg ked af. Men jeg synes da faktisk, det er en reel problemstilling, ikke mindst over for en selv, når jeg sender mine børn i skole og siger, hey, I kan ikke være hjemme i dag, fordi far han skal noget vigtigt. Ja. Hvad skal du? Skønheden og udyret. Det er, jeg skal se skønheden og udyret. Jeg skal sidde og se tegnefilm med mine venner og spise kage. Skal vi se med dansk eller engelsk tale? Vi skal faktisk se med original tale. Okay. Og nu skal jeg forklare jer, hvorfor. Skønheden og udyret er en af de Disney-titler, som Disney begyndte at udsende dengang, de gerne ville passe på deres katalog og havde sådan nogle små samlervinduer. Du skal købe den nu, for den kommer først igen på DVD om 8 år. Ja. Og det har de droppet med rigtig mange af deres titler. Men Skønheden og udyret er en af de titler, de gør det med. Man kan købe Den Lille Havfrue når som helst og hvor som helst. Skønheden og udyret er en af de få Disney-titler, der stadigvæk er underlagt den her ting. Det betyder, at det er et samlerobjekt. Det er den også på dansk. Selv brugt koster den som dansk DVD sådan noget over 300 kroner. Jeg har købt den brugt. Ikke brugt. Jeg har købt sådan en, den er faktisk plastik-lamineret, havde den sagt. Laminated. Ja, den har heller ikke været helt billig, den her. Men jeg har købt den engelske udgave, for ikke at få en brugt udgave. Og den har heller ikke, som sagt... Watch out, I'm not gonna digitally erase your head. Jeg har da den en liggende derhjemme. Så jeg har samlet. Du har du, ja. Den er meget værd, modsat en af Jonathans DVD'er, som virker til at blive givet væk i Jonathan Spangs bryllup er jo stort set dansk stand-up svar på Lars Larsens selvbiografi. Er det ikke det? Det er rigtigt. Og det der YouTube-album, der bare blev uploadet til folk, uanset om de vil have det eller ej. Man kom med det nye styresystem på Mac'en. Gratis. Og YouTube spiller bare hele tiden. Så får du Yosemite og masser af de der badebolde, der bare spiller. Yosemite. Der er jo ikke særlig mange kendte stemmer i denne her, skal det siges. De to hovedroller bliver ikke spillet af kendte stemmer. De tre mest kendte stemmer er jo, det er jo Lumiere og Mrs. Potts og det der Cogsworth, ikke? Ja. Cogsworth bliver spillet af David Ogden Stiers. Han er en meget, meget brugt lille skuespiller. Det var ham, der spillede Charles i MASH, hvis man er meget gammel og kan huske det. Ham der, de hele tiden drillede. Ja. Prygelknappen. Ja, fordi han var sådan lidt overklasse og så videre. Men han var kommet som læge, og så skulle han nok lige ordne tingene. Lumiere bliver spillet af Jerry Orbach, som er kendt som den ene af detektiverne i Law & Order igennem mange år. Han døde for et par år siden, men Law & Order kører stadigvæk. Og Mrs. Potts er iskoldt, men ikke med ham. Grunden til, jeg sidder og peger imens for lytterne. Men man kan ikke se det. Mrs. Potts er Angela Lansbury, Murder, She Wrote. Hun så et mord. Murder, She Wrote. Men ellers så er der ikke rigtig nogen med, og nej, det virker som om... Beast bliver spillet af Robbie Benson. Som ikke har lavet andet, eller hvad? Ikke så meget andet. Han laver meget tegnefilm, ikke? Okay. Og sang og sådan noget. Nej, så genkender man nok mange stemmerne alligevel, ikke? Og hvad hedder hun? Paige O'Hara, tror jeg, spiller Belly. Hvis det havde været på dansk, så havde vi kendt flere stemmer. Ja, så havde været Søren Pilmark i alle rollerne. Preben Christensen og Jes Ingerslev. Ikke mindst det, jeg tror. Og Paul Bundgaard. Er vi ikke tilbage i den generation, hvor det meget var Louise Fribo, der lagde stemme til sådan nogle... til kvinderne. Ja, det tror jeg, det var på det tidspunkt. Nu har jeg set det er god real lyd, det der. Sådan, nu er det en ny. Det kan I huske, hvornår I så den første gang? Har I set den sådan med børn? Eller? For jeg gik jo ind og så den i biografen i sin tid. Ja, men jeg tror også, jeg har set den, før jeg fik børn. Så det er over 10 år siden. Over 11 år siden. Hvad er den fra 91? Den er fra 91, ja. Starten af 90'erne. Den var den film, der cementerede Disneys nye guldalder. Ja. 1989, der kom Den Lille Havfrue, og der tænkte man, det er fandme ikke dårligt, mand. Det er mange år siden, de har lavet en god tegnefilm sidst. Ja, og så kommer den her, og så tænker man, fuck it, mand, Disney er tilbage. Og der er endda CGI med i den, ikke? Hvornår er... Jo, der er en lille smule CGI i den der baldansescene, for eksempel. Hvornår er Løvernes Konge fra? Men Løvernes Konge er en del af det der tilløb, og det samme er Aladdin. Ja. Nu tjekker jeg lige en gang, hvor... Aladdin, den er god. Aladdin er god. Løvernes Konge er fra 94, og Aladdin er fra 92. Men det er sjovt, det er før Pixars guldalder, ikke? Altså fordi, at det er ligesom... Så tog de over jo. Ja. Kan man sige. Den er, for at svare på de tidligere spørgsmål, 91 minutter lang. Og så købte Disney Pixar. Og så købte Disney Pixar. Ja. Som de købte Lucasfilm og... Det er alt sammen noget rod Disney er verdensherredømme. Ja. Nu er der noget med en distribution. Og nu er de købt Star Wars, hvad sker der med det? Ja, det er det, Lucasfilm. Men jeg vil bare lige sige, at det er jeg allerede bekendtgjort på Twitter og på Facebook. Jeg er Team Gaston. Jeg håber på, at han scorer Belle, fordi han er en flot fyr, og han er stærk, og der er ingen, der kan det ting Gaston kan. Og det tror jeg nok jeg holder med Lysesten. Det burde der være en sang om i hvert fald. Ja, det burde der være en sang om på et tidspunkt. Hvilket minder mig om en rigtig god Pixar-film, der hedder Ratatouille.
Den er god. Den er Jonas, god. Jeg kunne godt tænke mig at filme dig ind i ansigtet. Okay. Når den næste Star Wars film kommer, og logoet kommer op inde i Imperial, hvor der står Star Wars, og så Disney lige henover. Ja. Men jeg glæder mig til Star Wars af Disney, eller under, fordi jeg synes... Det er J.J. Abrams, det er meget godt. Ja, så bliver man lidt tryg. Jeg synes, det er spændende. Jeg er ikke sådan totalt bange. Altså, jeg tror godt, det kan blive godt. Har du lavet en stemme i Ratatouille, siden du lige nævnte Ratatouille? Jeg spiller en af hovedrollerne i Ratatouille. Ja? Jeg ser den en gang om ugen. Jeg spiller kokken Linguini. Nå, hvor fint. Ja. Jeg så et klistermærke, som sad på et DVD stand-up show med Patton Oswalt. Stand-up show med Patton Oswalt, hvor der er sat et klistermærke på. The Voice of Ratatouille. Hvor må det bare være irriterende. Ja, bare for at sælge det. Ja. Og også må man tænker, det er en virkelig god tegnefilm. Det er en rigtig fin tegnefilm. Det er den eneste Disney, der ikke er crap. Jeg synes, at alle Disneys ting har en hysterisk, fucked up moralkodex. Ja, om død og sødme. Men alle skal være lækre, ellers er de færdige. Ja, det er faktisk rigtigt. Ratatouille, der også løvernes konge. Ja, er du klar, hvor lækker den løve er? Ja, der er det er rigtigt. En fræk handløve. Ja. Patton Oswalt fortæller en anekdote et sted om, hvordan han har været sådan en punch-up guy på animationsfilm. Ikke? Så blev han hævet ind for at gøre manuskripterne sjovere, men de blev altid hævet ind til at sidde rundt om sådan en konferencebord, efter man havde lavet animationen færdig, og det var så dyrt, at man ikke kunne lave det om. Så alt, hvad de kunne bidrage med, og det kan man identificere nogle gange, når man ser nogle af de her DreamWorks-film og den slags, det var folk, som råbte ting off-screen. Ja, det var ikke sådan folk, som sagde, skrid med den, baby! Eller et eller andet, ikke? Det får det lidt sjovere en gang imellem. Den er rigtig, rigtig slem i Monsters Inc., hvis I ser den. Når de går igennem foyeren på det der, så er der vildt mange, der råber ting efter dem. Det er så stenet. Evan Almighty, opfølgeren til Bruce Almighty, den med Steve Carell for eksempel, der er det åbenlyst, at Wanda Sykes er blevet skrevet bagefter og bliver klippet ind som sådan en sort sassy kvinde, der sidder og ser alting på tv og siger, get out of here! Og så lader sig det mene, du skal gribe, fordi de var nødt til at prøve at gøre nogle af scenerne sjovere bagefter, og du kan altid optage Wanda Sykes, der sidder og ser noget på tv i stedet for. Nå, men så sad han og brokkede sig over det på et tidspunkt og sagde, hvorfor hiver I ikke ind på manuskriptplan? Hvad fanden er fucking meningen, mand? Vi spilder vores tid. I spilder jeres penge. I har brugt 500 milliarder på den her film. Og så kommer en af studiecheferne forbi, en af de helt store, kommer forbi. En af de der gamle superagenter, hvad fanden fyren, der bliver det er heller ikke vigtigt. Ikke vigtigt. Og så bliver han hævet ind til et møde, så når han bliver fløjet ind til et møde. Først bliver han hævet ind til en mellemchef, som siger, fortæl mig lige, hvad der var, du sad og sagde i det lokale. Jamen, det er bare fordi, synes det der. Så bagefter bliver han kaldt ind til, han tror, han bliver fløjet over til et møde med den anden, som siger, prøv lige, skal lige sige det der igen? Så siger han, jamen jeg siger bare, hvis vi kunne komme ind på manuskriptplanen og sådan. Okay, siger han så. Næste gang, så tænker han, nu får jeg aldrig sådan et job igen. Næste gang, der bliver han ind på manuskriptplanen i stedet for, at senere komme Ratatouille til som en rolle til ham det sted. Så jeg tror, det er det, han har siddet og råbt i det lokale, det gav det. Der kan du se, hvad det kan føre til, Jonas. Det var det, anekdoten handlede om. Det er, hvis du sidder og råber højt nok her, så er der en dag en, der stikker hovedet ind og siger, hvad snakker du om, Jonas? Det er en fed råbestemme, du har. Og så kører det. Hvor råber du fedt, mand. Det lyder meget ligesom John McClane. Kan du gøre det hele tiden? Kan du råbe hele tiden? Det lyder fuldstændig som John McClane. En stor del af æren for det her comeback tilhører jo Howard Ashman og Menkins. Hvad hed Menkins det fornavn? Jeg kan ikke huske det. Men Menkins. Howard Ashman, det var et stort problem for Disney, da han døde af HIV, lige omkring det tidspunkt, hvor den her film kom ud på. Han havde lavet nogle sange. Det var også et stort problem for ham. Men det var virkelig også et problem for Disney, fordi deres sange var jo så stor en del af deres comeback. Det lige tænke over. Nå, det skal I bare lige lægge mærke til, for det er en musical. Fuck it, det var det, jeg havde at sige. Det sidste, han lavede, inden han døde. Han havde noget at skrive nogle sange, som de brugte tiden hen. Vi plejer at snakke cirka 20 minutter før filmen. Nu har jeg talt 10 minutter ekstra den her gang, så vi er oppe på en lille halv time. Wow. Ja. Det er en lang skal vi se filmen? Folk har tænkt, de skal, og den slags. Lige præcis. Altid godt. Og så spiser jeg kage. Ja. Nå, det skal vi også lige nævne. Vi spiser fredagskage fra min supermarkedsbager. Det er juletræsformede sandkager med mandelsplitter ovenpå. Og jeg synes fra nu af, der skal du tage et billede af det, vi spiser, så læg det op. Læg på Facebook. Det tror jeg faktisk, jeg gør. Det har været meget fint. Det gør jeg, mens vi lige sætter filmen på. Skal jeg kaste op igen, så? Den, kan man sige. Så kaster op bagefter. Ja. Og så kaster vi det op bagefter, og så tager vi et billede af det. Lad os se filmen. Skal vi ikke komme i gang? Jo. Film nummer 242 er Skønheden og Udyret. En animationsfilm fra 1991, instrueret af Gary Trousdale og Kirk Wise. Filmen er dels baseret på folkeeventyret fra 1700-tallet,
dels på Jean Cocteaus live-action spillefilm fra 1946 af samme navn. Belle er en ung kvinde, der sammen med sin far bor i en provinciel lille by. Hun drømmer sig væk, ikke mindst fra den brodende og selvtilfredse bejler Gaston. Ved skæbnens mellemkomst tages hendes opfinderfar til fange af udyret, en fortryllet prins, der bor på et dystert slot, befolket af levende inventar. Både udyret og inventaret lever under en forbandelse kastet af en forklædt troldkvinde, og forbandelsen vil kun blive hævet, hvis udyret inden sin 21-års fødselsdag lærer at elske og blive elsket. Belle bytter plads med sin far, og spoiler alert, selvfølgelig når kærligheden lige præcis at redde alt. Og så er det selvfølgelig en musical, så der er masser af sange undervejs. Nu er det en musical, så synes jeg altså, at vi skal prøve ud i sang. Ja, nu kommer R&B-udgaven. Ja. Med sportssang. Men den er fra 90'erne, så kunne godt lige være sådan et fæsent hip-hop track på os. Hvor Vanilla Ice lige kommer, jo. Jo. Er det Mariah Carey? Ja, det kunne godt være. Nej, det er det ikke. Nej, ikke. Jo. Det er Celine Dion. Det er Celine Dion. Er det ikke det samme? Helt seriøst er det ikke det samme. Cooper Schmidt. Cooper Schmidt. Det er dumt. Jo, Peabo Bryson, han blev brugt meget til sådan noget, ikke? Jo. Optager vi nu? Bradley Ja, vi optager nu. Okay, Skal vi stoppe for det der? Skal jeg lige skrue ned? Ja, skru ned. Jeg har jo batterier i begge fjernbetjeninger nu. Det er altså skal det være. nice. Upgraded. Jamen, der vil jeg godt sige tak for alle de fine små tilskud og store tilskud til podcastens videre som folk er kommet med. Jeg har købt batterier. Det har faktisk købt batterier for mine egne penge. Så kontoen er intakt. Ja. Det vil jeg bare lige sige. For vi skal også holde en julefrokost på et tidspunkt. Men det havde været færre at tage med i budgettet, synes jeg. Men den store udfordring nu er jo, hvordan vi får bildet lytterne ind, at vi faktisk har siddet og set filmen. Vi har kun lige sat slutningen på. Men jeg tror, det siger ret meget, det der med, at vi synger med og sådan noget. Det, altså... Vi kan sange nu. Vi kan mange sange nu, ikke? Beauty and the Beast. Jeg synes, vi skal... Peabo Bryson sang også A Whole New World til Aladdin. Altså Peabo Bryson, det var bare ham på det tidspunkt, ikke? Han var bare den sorte flødesanger, man brugte hver gang. Det er lidt racistisk. Det er en god sang, den der. A Whole New World? Wow, det er jo, der topper de sig selv. Ja, det gør de godt nok. Ja, det gør det. Den synes jeg er endnu bedre end de andre. En filmen. Ja, men skal vi komme til karaktererne? Lad os bare sikkert komme hjem, kan jeg godt mærke. Det er... hvad synes I? Jeg synes, det var en tegnefilm. Den var i farver. Tegnefilm. Jeg vurderer, den var i farver. Jeg er lidt så det er allerede godt. Jeg er lige nødt til at spørge, altså, fordi Chip. Har du drukket, Jacob? Altså Chip den lille kop. Ja, Chip den lille kop. Var det Mrs. Potts søn? Det var det jo ikke. Hun var mega gammel. Ja, men man kan godt få børn, selvom man er gammel. Ja, der er ikke rigtig nogen, der ved. Det kan også være, hun er... Der er mange det virker bare urealistisk. Det er sådan en Dickens-historie om, hun har taget en masse små koppedrenge til sig. Ja, nu er vi ude i sådan noget 1864 Interstellar. Det virker urealistisk i tegnefilm. Alt skal være realistisk i disse dage, for at det ligesom holder. Det virker mega urealistisk, at den levende kop skulle være... Og den er levende, den der lysestage, der kan tale. Men der er nogen, der har sagt på et tidspunkt, at det ikke mærkeligt, at te-stillet kun har en lille kop, og den har et skår, og den hedder Chip. Ja. Fordi det er jo skåret. Det er jo Chip, det er derfor, den hedder Chip. Ikke? Og så er nogen, der har sagt, nej, der er masser af kopper. Men skal vi så ikke se dem? Jamen, der er en scene, hvor de sover. Ja. Men hun kan bedst lide en af drengene. Ja, de kommer ikke, de andre kommer. Hun er jo et røvhul, Mrs. Potts, på den måde, ikke? Fordi hun kan bedre lide. Og det er også mærkeligt, hvis altså det der sker en tegnefilmens Fritzl, hvor hun bare holder dem inde i skabet. Det er også mærkeligt. Det giver ingen mening, det der med, at den har fået altså den hedder Chip, og har fået en chip i koppen. Og så da han bliver til menneske igen, så burde han jo mangle et øre, eller... Ja, bare lige sådan have et lille snit. Eller ikke hedde Chip. Eller ikke hedde Chip. Bare et lille Evander Holyfield. Det behøver ikke at være oppe i... Det kan jo være et eller andet sted på kroppen. Det kan være, han er omskåret. Det kan godt være, ja. At der er nogen, der lige har bidt forhuden af ham. Og dermed Chip. I en hyggelig tvekamp med en golden retriever. Men det er da meget hyggeligt sådan i tegnestilen, synes jeg. Det der gamle 90'er noget, det kan jeg meget godt lide.
Ja, dengang var det jo banebrydende. Vi snakkede jo om, at den der dans, den aften, hvor de forelsker sig for alvor, hvor man får hele kameraturen oppe fra lysekronen og ned gennem salen. Den er ikke blevet til et menneske heller. Den hænger ikke deroppe, så hvad foregår der? Dengang der sad man bare og kiggede på det, så det er bare løgn det der. Det bliver bare aldrig bedre. Det bliver bare aldrig vildere end det der. Det var da bare det vildeste, jeg nogensinde oplevede det der. Det ligner virkelighed. Det er blandet tegnefilm og virkelighed. Det er som om de har taget, først så har de filmet den rigtige balsal, hvor der bare ikke er noget kamera nogen steder. Du kan ikke se afspejling af kamera nogen steder. Det er for vildt. Det er for vildt. Det kan ikke lade. Det spejler sig ikke i vinduerne. Det kan ikke så godt være, de lavede det med en eller anden form for glasplader, eller hvordan laver man det? Ja. Og nu kan vi alle sammen lave det på vores iPhone, jo, dybest set, ikke? Jo. Vidste godt, at Yoda det er en håndduk? Ja, i hvert fald i de gamle Star Wars. Ja, det er det. Ja. Før han begyndte at kunne slå saltomortøjler. Ja, den lille saltomortøjler. Det her, det er jo, altså, det er jo sådan en film for den der gamle eventyrskole, ikke? Den er baseret på, det fik vi lige etableret undervejs. Den er baseret på Skønne Udyr, som er sådan en gammel, og der er jo faktisk forfatter på, som en gammel fransk folkeeventyr fra 1700. Det er jo så ikke et folkeeventyr, fordi det er jo skrevet ned af en forfatter tilbage i 1700-tallet. Ikke? 1756, tror jeg, i Wikipedia. En handling er jo frygtelig. Ja, jamen, altså hvis den var lavet i dag, så den hed Stockholm Syndrome, the movie, ikke? Altså, jeg kan tage nogen til fange, og så bliver de forelsket. Man havde kun lavet den for at lave sådan noget outrageous, hvor at man fik en masse PR på, at der var feminister, der bare var rasende. Ja. Det ved man. Det der er Jonathan Sparks polterappen. Det er, folk er rasende. Der løber nogle fritzeltyper rundt omkring og snakker med deres kopper og siger, det er bare et spørgsmål om tid, så forelsker hun sig i mig. Ja. Det skal bare blive ved med at voldtage. Jamen, det skal vi enige om, han kidnapper hendes far, og så tager han hende i stedet for, og så bliver hun forelsket. Det er jo men der er jo masser, den er fra 90'erne, og det er meget sjovt, for der er jo masser af ironi i den og sådan noget, så det kan man sige, det har jo været nyt for Disney på den tid, på det tidspunkt. Altså, der er voksen ironi, som børn ikke forstår. Der er sjove replikker. Og vi har en karakter, som er Gaston, som er en idiot fra starten af, hvor man har selv lavet en fed karakter. Mega sjov, ikke? Er vi ikke enige om, der er ingen mænd, der ikke er idioter i den der film? Fordi normalt så vil vi jo tolke den der som, så er det den stærke mand, der skal redde den skrøbelige. Gud, han kan ikke en skid, mand. Han hælder suppe direkte ned i næsebordet. Han aner ikke noget som om, hvordan man... Altså, bæstet er jo, udyret er jo omtrent den eneste, der har kimen til at blive ordentlig, og kun når han bliver reddet af en kultiveret, raffineret kvinde. Han er natur, hun er kultur, og hun kommer for at fortælle om, hvordan man er et rigtigt menneske efter hendes regler. Ja, det er jo ligesom det handler om. Men i forhold til kønsrollerne og sådan noget, så synes jeg faktisk, det er problematisk, det der med, at alle mændene er så rapey, men hun skal stadigvæk spille efter deres regler. Hun skal, nej, men du er for god til mig, Gaston. I stedet for at sige, fuck ud af mit hus, mand. Du skal lade være med at være så rapey. Hvor lang tid er der gået? Hvor lang tid har han været et bæst, fordi han er blevet rigtig dårlig til at spise, og kan slet ikke finde ud af at opføre sig ordentligt. Ja, men det er jo en ung mand. Han bor jo alene på slottet, da han bliver fortryllet. Der bor og der han står alene der går 21 år, ikke? Jo. Hvad? Nej, det er til hans 21-års fødselsdag. Ja. Nå, okay, så han er 20 år. Han er 21. Så derfor er han en idiot. Altså, hvis der er hvor lang tid er der gået? Han er ikke blevet ældre, imens han har været bæst, eller hvad? Jo, fordi den går jo frem til hans 21. års fødselsdag. Så han har boet alene som 17-årig eller sådan noget. I et slot. Jeg kan ikke helt forstå. Jeg kan ikke helt forstå. Der er noget, der ikke hænger sammen. Det er lidt mærkeligt. Det er underligt. Matematikeren har taget noter. Det går ikke op. Nu har jeg regnet lidt på det. Og han skulle være 76 år gammel. Ja. Jamen, og så putter han en blomst i en osteklokke i stedet for ost. Det kan godt være interstellar-agtigt, at tiden går langsommere på slottet, det ved vi da ikke. Ja, det er også det, slottet er måske bygget på et sort hul. Der var så meget debat, da vi sad og så filmen og snak, og hvor jeg sagde det der, jeg sagde rigtig mange kloge ting. Det med tiden, men der var ingen, der hørte efter. Nej, 0, der hørte. Ja. Vi så den extended version, er det ikke vigtigt at sige, hvis folk også har siddet og set den? Vi så ikke biografudgaven. Nej, hvis vi lige pludselig snakker om en scene, hvor folk tænker, hey, den var slet ikke med. Så det er fordi, den vi har var set faktisk extended version. Lige præcis, den der TIE Fighter scene, hvor den er med. Det er den faktisk. Det er fedt, vi bare men du er fuldstændig ret, at hvis man skal se... at sidde og lave setups til, hvorfor lyde du kan. Hvis man skal se på det på den måde, så første gang han ligesom laver en lille bitte skår i hendes panser over for ham, det der han viser hende biblioteket og siger, jeg kan også lide bøger. Og det er jo, altså hvis vi endelig skal tale om, hvad man lærer noget af her, så er det for det første, du ved, kvinder lærer til synaden og give sådan lidt efter og sige, jeg er sikkert en fornøjelse at se dig til den rapey dude. Ja. Men samtidig for mænd, så den grundlæggende at vide, du er simpelthen nødt til at spille efter et andet sæt regler. Ikke? Du kan ikke bare rende rundt og aldrig nogensinde børste din manke. Jakob, eller pille lys ud af pelsen. Jakob, du sagde meget, at det var det, men
de sagde de film, du så på RedTube. Så du mange gange. Men den havde lidt en rapey vibe, ikke? Alle ting var forfærdelige. Ja. Jeg tror, hvis folk bare kom ind her, så ville de jo ikke tro, det var skønheden og udyret Disney snakker med. Den havde lidt en rapey vibe. Det synes jeg synes, altså det der med, at Gaston er fysisk over for Belle i hendes eget hjem, og holder hende op ad væggen med armene rundt om og sådan noget. Jeg står med pikken fremme. Men det kan man ikke se, de har klippet det. Extended version. Ja, det er det. Det giver den ene hånd, og så... Men det er jo også, det er jo en del af det, du får understreget fra begyndelsen, det her, det er en douchebag, man skal holde sig fra. Ja, det er det. Men altså, alle er idioter. Bortset fra de der 3 blondiner der, i byen, der stadigvæk græder, når han skal gifte sig, sådan noget, fordi de gad godt være sammen med sådan en abusive jock, der bare... Det vil de jo gerne. Der er mange han har sjove replikker til gengæld, Gaston, ikke? Han er ret sjov figur på den måde. Det er en fed figur, det er en sjov figur. Den er tegnet meget voldsomt, ikke? Altså, han er eddermame aggressiv. Ja. Det må man sige. Hendes far er også en douchebag, jo. Han er jo også... han er bare sådan en bumbling idiot. Han er sådan, du ved, han er reklamefaren, ikke? Ham der, nu kommer du med dumme ord. Han står i første scene, står han først med en kjole, som er en tynde, en trætønde, der er blevet til en trækjole, og så taber han bukserne og står i underbukser. Men kan I ikke huske de der brødreklamer, hvor hele familien bare, hver gang han prøver at sige noget sjovt, siger bare, du er bare overhovedet ikke mor og datter og søn og sådan noget, siger, du er så fucking anstrengende far, og så står han bare og griner fjollet. Og i virkeligheden, så var der jo sådan en desperation nede i maven på Niels Olsen, som sagde, hvorfor vil min familie ikke elske mig? Jeg prøver bare at være så sød, som jeg kan. Jeg synes faktisk, det kunne være interessant at se. Er der lavet en toer? Det er der ikke noget? Jo, der er. Nå, okay, fordi den burde jo så handle om, fordi vi er enige om, at udyret der, han er okay big asshole. Og så skifter han lynhurtigt. Det er over 24 timer. De har 24 timer, ellers så er det for evigt. Han er meget hurtigt. Så skifter han lynhurtigt, og så bliver han pæn lige pludselig. Hvad gør det ved folk? Nu kender jeg folk, der har været meget tykke, som har tabt sig. De bliver nogle assholes. De bliver nogle kæmpe assholes. Hvem snakker du om? Jonas, en jeg kender. Nå, okay. Jeg har ikke tabt mig. Kammerat. Nej, men folk kan godt blive sådan overfokuseret på det ydre lige pludselig, hvis de ændrer udseende meget. Tænk de over for eksempel, at til deres bryllup eller festen der, eller sådan noget, der var der en masse mennesker med som gæster. Hvem var de? Jeg tror ikke, det var nogen af alle møblerne fra tidligere. Altså, det var bare householden, eller hvad? Ja, det tror jeg. Fordi at han har jo ikke nogen venner. Altså, han har været 17. Der og de der 60 mobber, de havde også åbenbart. De havde rigtig mange mobber. Hvem var mobberne? Ja, hvem? Toeren, kan man sige, det er ikke en rigtig toer. Den hedder Skønheden og udyret, Belles magiske verden. Det mener jeg er toeren. Den er for piger. Det er pigefilm. Det er i hvert fald... Den her, den ligger ikke på top 250. Den er fra 97, og det er sådan, du ved, med den amerikanske udgave har de originale stemmer kørende for os og sådan noget. Ikke? Okay. Så, ja. Så på den måde er den lidt, men det er ikke den mest populære ting i verden. Det er, nej, det er det ikke. Det er et eventyr med 3 historier, som du aldrig tidligere har set, står der her. Første fortælling, det perfekte ord. En misforståelse mellem Belle og udyret fører til en lektion i tilgivelse. Parterapi. Nej, det er fint. Historie 2, Lumière forbereder en overraskelse for Fifi på deres årsdag i Fifis uforglemmelige aften, men denne romantiske aften ender ikke, som Lumière havde tænkt sig. Og endelig, var det hende tjenestebigen der? Ja, en bevinget historie, hvor Belle tager sig en skadefugl, og udyrets venlighed bliver sat på en prøve. For det er sådan lidt, vi skal passe på den her fugl. Jamen, jeg havde ikke valgt, at vi skulle have fugl. Nej. Det er jo 3 parforholdshistorier, der er ligesom, nu havde jeg virkelig prøvet at lave en romantisk aften. Ja, men det er jo en parforholdshistorie. Ja. Det er det, vi så snakker undervejs. Det er flyttet sammen historien, ikke? Ja, det er det. Som jeg står midt i. og lærer at spise havregryn om morgenen. Ja, lige præcis. Og det er derfor, jeg siger, hvis vi ser bort fra Rapey Gaston, og så er historien mellem de to er sådan historien om, at kvinden kommer med det forfinede, og det færdige og det voksne, men behov for maskulin beskyttelse mod fare. Ja, mens han til gengæld er bare en kæmpe klovn, der ikke ved, hvordan man gør noget som helst, selvom han er voksen. Ja. Nej, men hun siger heller ikke fra over for ham, vel? Tættest, hun kommer på, er, når han bliver sur, når han giver hende forbinding på, eller hun giver ham forbinding på, så bliver han sur, og så siger hun, hey, det er din egen skyld jo. Ja. Det er det tætteste, vi kommer på. Og så bliver de kærester der. Ja, det er klassisk. Det er kimen til kærlighed. Jeg er vild med sangene. Det vil jeg så lige sige. Det er en musical, og der er rigtig mange sange i. Ja. Og du er vild med musicals. Jeg kan godt lide musicals, det indrømmer jeg. Jeg er en varmblodet og... ja, du var også på 4 til Sway. 90-100% heteroseksuel mand, som er meget glad for musicals. Jeg sidder og glæder mig og smiler hele ansigtet. Jeg har nogle gange lyst til at se den 2 gange live, bare for at kunne synge med anden gang, og være ham der, hvor de går ud i pausen og siger, hvem er douchebag nede på fjerde, der mimer med på alt? Den kører på det nye teater lige for øjeblikket, så jeg skal da lige ind med originalteksterne hen over deres danske versionering. Kører skønheden og udyret på. Ja, det gør den. Igen. Ja, med Maria Lucia som udyret. Den er også kun for 91. Jeg sagde rigtigt Maria Lucia som udyret. Undskyld, det var virkelig dumt sagt.
Det var ikke det, jeg mente. Hvem er udyret? Hvem spiller udyret? Det er ikke den... Silas Holst. Nej, han spiller med i Dirty Dancing. Han kommer nu. Jeg har... Hvad laver de Nobody puts baby in the corner. Laver de kun ting fra 90'erne, eller hvad, på de der musicals, eller hvad? Det er virkelig... Hvem er at lave noget nyt? Man gør. Altså. Jeg har altså en idé om, og det kan godt være, jeg tager fejl, jeg har en idé om, jeg læste et eller andet sted. Den er fra 91. At fyren, der spillede udyret første gang, de opsatte den, nu har fået en rolle som gammel mand, mens Maria Lucia stadigvæk spiller skønheden. Det er lidt sjovt. Okay, jeg bliver rasende over det der. Det var Ron Perlman, han spillede det i tv-serien, og hvad hedder hun, Linda Hamilton, hun spillede... Udyret bliver spillet af Thomas Amt Kofod. Han har tidligere spillet Linda Hamilton for Terminator. Nu snakker han jeg ødelægger det for Lasse, men det er, når han sidder med computeren, og så tror folk, hvor er han klog, Lasse, men det er, fordi han altid har en computer. Jamen, det er, fordi jeg sidder og googler ting løbende, og jeg gør det meget helt stille og roligt. Jeg tror faktisk, det er, fordi det er Christian Boland, der spillede det tidligere. Han spiller Cogsworth i den nye opsætning. Han spiller den uret. havde jeg også hellere ville spille, hvis det var. Vil du hellere spille uret? Det er da en sjovere en. Be Our Guest for eksempel, som Lumière synger, det der stort anlagt musical nummer er, kan jeg fortælle jer, det behøver jeg ikke google mig frem til. Og sur. Jeg kigger over dig og siger, helt right, det er bare lige for at understrege, jeg ved faktisk godt noget om film, som jeg bare kan udenad. Du er meget nærtagende. Jamen det er bare, Jonas, nu tænker jeg faktisk bare udenad. Jeg behøver ikke google det hele. Nu tænker jeg faktisk lært udenad. Ja, du får ikke nogen gave næste gang. Ja, nu har jeg bestilt den, der er du heldig. Men det er meget inspireret af Esther Williams musicals. Busby Berkeley, den berømte koreograf, som i slutningen af 30'erne og begyndelsen af 40'erne i særdeleshed satte sit præg på sådan Hollywood musicals, hvor man laver de der, du ved, kameraer op i loftet, og så stjerneformationer med mennesker, og alting er meget geometrisk og elegant og så videre. Det er helt åbenlyst, det Bjørk Gæst lægger op til, og i øvrigt også Fantasia sidenhen havde også lukket en hel del. Jeg hader musicals. Jeg synes det også, det er fint faktisk. Jeg synes, det er simpelthen så irriterende. Kan du ikke lide det? Nej, fordi har du aldrig set en god musical ever? Altså heller ikke som film? Jo, men jeg synes aldrig, det kan fungere okay, men jeg kan bare vildt godt lide replikker, og hver gang de synger, så er der ikke replikker. Nej, jeg synes også, der er to forskellige ting. En musical, det er ikke den samme måde, man skal se det på som en historie, en film. Jeg kan godt lide idéer og... Man ryger jo ikke, man kan jo ikke, altså der ryger man ud, der ryger jeg fuldstændig ud. Du ser det som en koncert, hvor at... Ja, lige præcis. Med en historie. Men jeg synes faktisk, det fungerer klart bedst på tegnefilm. Men jeg kunne godt lide at se Les Miserables. Med Hugh Jackman og Russell Crowe. Jeg var inde og se fordi jeg er helt tosset med Russell Crowe. Den synes jeg er Gladiator. Det var ret sjovt at se Russell Crowe kæmpe med den der vibrato, han har kørt. Nej, det var Hugh Jackman. Russell Crowe kunne godt have været en god. Han er jo mere sådan en barsanger. Russell Crowe, men han er jo... Ja, det er rigtigt. Russell Crowe har ellers et banjo. Ja. The Gladiators. Det er lidt fedt. Er det ham, der er med i Genesis? The Gladiators. Alting sejler lige nu. Jeg prøver at holde sådan en lille smule på sporet. Så du er ikke glad for musical, Michael Schødt? Nej. Tilbage. Men hvad med dig, Jakob Svendsen? Jeg kan rigtig godt lide, som sagt, jeg har været inde og se The Lion King. Altså sådan rigtig, det synes jeg var rigtig fint. Var det så løver, der sang? Det er sådan noget, nogle af dem, ikke? De har sådan nogle dyrehoveder på hovedet. Store dragter. Altså elefanten, der kommer ind, det er sådan en person i hver ben og sådan. Det var rigtig fint. Kunne lide det? Rigtig fint. Ja, det er meget synes populær. jeg, altså... Ja, nu var jeg derinde med min kone, og det kan godt have noget at sige, hvor man sådan ligesom... Talte jeg om det der med Howard Ashman, som døde af... Altså godt eller dårligt? At man træde op eller noget? Ja. Howard Ashman, som døde af AIDS lige omtrent på det her tidspunkt. Hans rolle blev overtaget af Tim Rice, som er Elton Johns tekstforfatter. Det passer ikke, som er Andrew Lloyd Webbers tekstforfatter. Nej, på Aladdin sidenhen. Okay. Tegnefilmen eller? Nej, det er fordi Løvernes Konge er jo Elton John. Det er jo derfor, jeg tænkte sådan. Og Elton John, han er også død. Må jeg spørge om det her? Det kan godt være, det er fuldstændig upassende. Men altså, du er jo et troende menneske. Det er jo ikke spørgsmålet, men det kommer her. Men hvilken slags menighed tilhører du? Er det salmer, eller er der noget guitar og bass? Og sådan noget? Der er sådan noget guitar og bass. Der er guitar og bass, ja. Er det pinsebevægelsen? En valgmenighed hedder det. Ikke Pinsekirken? Det er ikke Pinsekirken. Jeg har været til gudstjeneste hos pinsebevægelsen der, mand. Det var rytmisk musik, mand. Ja, det er min søster, hun er også i... Det er meget godt. Altså, men det er sådan noget, hvor vi har et band. Ja, det kunne jeg godt lide. Men det er jo fordi, at mange kristne har jo sunget hele deres liv, så de er egentlig ret gode til at synge. Og Se Justin Timberlake. Det er sjovt, det er fordi... Se,
Så det er det, der er problemet. Det er derfor, du ikke kan lide musicals, mand. Du er fucking ateist, mand. Du er ikke kristen nok. Jeg kan bedre lide idéer. Ja. Jeg kan ikke lide følelser, når man tænker toner rører en og sådan noget. Det kan jeg ikke lide. Fuck dig, altså. For helvede, mand. Men det må være det der med at være religiøs. Hvem her spiller 3 instrumenter? Nu spørger jeg bare lige. Hvem her spiller 3 instrumenter? På én gang, okay, det må jo lyde af lort, det der. Hvilke 3 instrumenter udover det redekam og sværfløjte? Nej, kom nu helt ærligt. Det er skørt. Blokfløjte. Men du heller ikke. I to kan ikke lide musicals, vel? Jeg kan sgu godt spørgsmål bare om... Little shop of horrors, I'm a dentist. Na, shock. Hvad er det? Det er Little Shop of Horrors. Er der stadig folk, der lytter til det her? Det er jo crazy, altså. Hvis folk ikke er stået af nu, så kan jeg har ingen respekt for lyttere, der stadig er med. Jeg har ingen respekt for jer. Jeg har også set Shrek. Hvis I stadig lytter, så er I smidt ud af klubben. Nej, det er de ikke. Men god pointe. I kan ikke lide musicals. Jeg synes, at musicals kan være fint. Nu kommer jeg lige tilbage til det. Og jeg synes, den her, den fungerer rigtig fint. Og jeg er egentlig meget til Disney-film. Nu snakker jeg lige lidt. Godt. Ja. Jeg er egentlig meget til Disney-film, og jeg husker den der som bedre. Når man lige sidder og skal tænke over, hvad er det egentlig for nogen? Jeg tror ikke, jeg har set den, efter at alt det her feminisme rasende er startet. Og der tror jeg egentlig, jeg tænker, nu kan jeg godt forstå, at de er lidt rasende, hvis de har set den her som børn, og fået at vide, det er faktisk sådan, du skal være. Ja. Så synes jeg faktisk, at der er vildt mange uheldige. Men på den tid var de ikke blevet feminister, hvis de ikke havde samlet det op med at læse en masse bøger. Det skulle du også lige huske på, ikke? Så Kiben... Så alligevel Belle alligevel har nogle ret stærke kvindelige værdier lige der. Præcis. Read some books. Men jeg synes, der er mange af de gamle Disney-film, der har det her problem, nemlig at man kigger på det og tænker, at det handler meget om udseende hele tiden. Ikke? Men de arbejder også så på det, ikke? Ved at sige, så kommer Brave, så kommer... Altså, så de men laver... det er først nu. Ja, men det er Pixar, der er kommet ind og vendt om. På Disney hoppede også med Mulan og sådan noget. Ikke? Det skal lige siges, det skaber jo så et grundigt på plads med Frozen. Der selv når mænd de kommer og siger, kan jeg ikke? Du kan ikke skid. Du kan ikke noget. Vi gør det selv. Du må godt være med. Men så skal du sidde på bagsædet. Og det er fra start til slut. Men se, hele vejen. Nu bliver det omvendt jo, ikke? Fordi så bliver det for, der skal være nogen, der er de dominerende. Det er helt vildt mærkeligt. Ja. Jamen, det skal der også være. Og hvad med dyrene, var? Sådan er balancen. Det var også det, vi snakker om, fordi der var forfilm for Tangled på den her DVD-udgave, ikke? For 2 på flugt hedder den på dansk, ikke? Og der er det jo også sådan, du ved, han er sådan en bulrende 20-knægtsagtig Dick Turpin-fyr, ikke? Og hun er sådan lidt, fuck dig. Men, fuck af! Men de er tættere på hinanden, for de er faktisk jævnbyrdige i historien. Ja, de er jævnbyrdige, det er rigtigt. Altså, den er ret fed, den kan jeg godt lide. Og det minder mere om rigtige mennesker i moderne samfund, selvom det er en gammel historie. Bortset fra så langt hår kan man ikke få i virkeligheden. Nej, det kan ikke. Ellers er du ret. Extended? Det ved jeg ikke. Nej, det kan du ikke. Der er et problem med, at hendes hår er simpelthen så varierende længde i den film, synes jeg. Det irriterer mig lidt. At nogle gange så kan hun binde alt muligt, andre gange så kan hun lige have det. Men hvis vi skal hænge det op på den her, hænge det op på, hvordan ting er bevæget sig, så skal det lige siges, at da jeg henholdsvis alene og sammen med en kammerat så Disney-film i begyndelsen af 90'erne, dengang DVD- og VHS-markedet ikke for alvor sendte dem ud, der havde Disney stadigvæk noget med at have klassikerne, de fik repremiere en gang om året. Og så cyklede de ligesom rundt i dem, ligesom det jeg har det med julekalender fra 70'erne nu om stunder, ikke? Så vi finder ind i de gamle fremstil. Og fra 80'erne for den sags skyld, ikke? Og så, fordi man ikke kunne se det på andre måder, så gik vi ind og så filmene i biografer i Aarhus, hvor jeg læste på det tidspunkt. Så gik man ind og så Snehvide, og sad og så den. Men der sidder vi altså 2 forholdsvis voksne mænd blandt en masse mødre, og det er typisk mødre, der havde taget. Der var ikke så mange weekendfædre, når vi var inde og se dem. Mødre, de var ikke blevet skilt, folk var ikke nu, ikke på det tidspunkt. Det er folk først blevet sidenhen. Det blev de for en 7-8 år siden. Folk. Det blev folk. Nej, det blev de faktisk. Nå, men det jeg mener, det er bare, altså det der med at sidde alene som voksen mand og se en tegnefilm, jeg havde ikke en oplevelse af at være creepy ved den lejlighed, men nu om stunder, der er tingene skrevet i en lidt anden retning. Hvad vil du her? Vil du har ikke nogen børn med? Hvad vil du lave, hvor der er børn? Hvad er det for en dagsorden, du kører der? Må man ikke det, eller hvad? Her er en konkret lille historie, der lige kan skyde ind, når vi snakker om hele kønsproblematikken. Der var en bedstefar, som for nylig blev bortvist fra en familiepark i Bristol, efter han havde besøgt den sammen med sine børnebørn, og så ville han vende tilbage, fordi han er ornitolog interesseret. De havde sådan et falke-display, falconry, og så kom de og sagde, jeg er ked af det, men voksne mænd, som ikke er i følge med børn, de kan ikke være her i parken. Og så blev han bortvist. Og det er det samme, min søn. Måtte han ikke tage billeder af falkene? Ja. Det er vildt, ja. For det kunne være, han tog billeder af børnene. Ja, men det er det samme. Du må heller ikke tage billeder i svømmehallen, jo. Nej, men der må du trods alt ikke smidt ud, hvis du er en gammel mand. Men der er ikke nogen, der kan forhindre en i at tage mentale billeder. Nej, det er det. Nej, det er så fucked up.
Ja, det er rigtig surt. Men som du så også siger, ikke? Fordi falke vil også blive smidt ud af svømmehaller. Det vil de. Det er faktisk rigtigt. Der er nogen, der ikke kæmper falkenes sag. Ja. Det er jeg faktisk enig med dig i. De er dybt undertrykt. Ja. Til trods for, at der er dem der hjælper folk, ikke? Altså falk, de hjælper vel. Det gør de. Der er en grund til, at de hedder falk, ikke? Og det er ikke bare fordi familien hedder falk. Nej. Det er også fordi falk, det er bare en god rovfugl, ikke? Den er bedre end musvåge, ikke? Jo. Er den det? Ja, musvågen hedder mus, mand. Ja. Det ligger i navnet. Hvor creepy kan det være? Og hedde det, du er farligt for i navnet. Men det er jo derfor, det hedder falk. Det er jo fordi, det er ligesom en rovfugl finder svage bytter og tjener penge på dem. Og kører dem et sted hen og får penge for dem, når de afleverer. En hurtig ladvogn, det er fuldstændig rigtigt. Men jeg vil også sige, at der er noget i historieudviklingen, som stadigvæk skal pege tilbage dengang. Ikke? Som tydeligt peger tilbage i Disneys historier i eventyrretningen, hvor man ikke havde så travlt med at nyfortolke noget. Der er også mange af replikkerne, der er on the nose. Han har omsider lært at elske. Altså, du ved. Ja, det ved vi godt. Det skal vi jo se. Jamen, det synes jeg, det er sådan noget tilgiver egentlig faktisk i, hvad jeg vil betragte som en børnefilm. Ja. Det tilgiver egentlig. Jeg synes mere, det er det der med, at de skifter så hurtigt i humør. Jeg har der er virkelig store humørskift. Altså, de er maniodepressivt. Jeg slår dig ihjel, red mig. Ja. Jeg hader dig. Skal vi være kærester? Ja, det er rigtigt. Det er jo, men sådan er det jo også at være teenager. Ja, så det passer jo meget godt. Især forelsket teenager, så er du sådan op og ned. Ikke? Slå mig ihjel, elsk mig. Slå mig ihjel. Nej, gå, nej, kom. Nej, gå, nej, kom. Gå, nej. Undskyld, hvorfor fatter du ikke, jeg har slået op med dig? Nej, kom. Hvorfor fatter du ikke, at jeg har slået op med dig? Jeg kan ikke leve uden dig. Sådan er det. Men vi kommer til at se nogle flere animationsfilm, men næste gang, så tror jeg, det bliver en Miyazaki-film, så vidt jeg husker. Så det er jo en helt anden stil. Det er en virkelig dejlig Og jeg ved også, der venter Pixar-film længere op på listen, og Pixar-filmen kommer sandsynligvis også til at se sådan lidt skabelonfortælling-agtigt ud om 20 år, men de nyere af dem, mand. I kan godt forberede... Der kommer en ny Toy Story. Jeg kommer til... Ja, der kommer en 4. Jeg kommer til at tude, når vi ser Toy Story 2 og 3. Og jeg tror, de er på listen. Så det er træeren, der græd jeg hele tiden. Hele tiden. Jamen, især til sidst, da han skal lege med sit legetøj for sidste gang og tage afsked med sin barndom, mand. Fucking Snot City, mand. Hele vejen. Men det synes jeg ikke... Men det var der virkelig ikke noget af her. Nej. Jo, du græd til sidst. Jeg græd til sidst, ikke? Hvad? Jeg gjorde det. Men det var fordi, du var slut, ikke? Jo. Nej, det var faktisk der, hvor... Nu er det bare voksenmobning. Stop! Det var der, hvor Beast er ved at dø. Men det kunne jo... Altså, du var jo ked. Jeg kunne se det på dig. Det havde jo potentiale til at være en lille smule sørgeligt, men det når det bare ikke. Men du kløede dig i øjet. Det gjorde jeg, men altså, det havde jo ikke Løvernes Konge, Mufasa. Nej, det er og sådan helt noget. Altså. Nej, men jeg synes heller ikke, man når at koble sig på historien her, fordi der er lidt for mange udsving til mig. Lige præcis. Og så bliver personerne for karikeret. Ja, altså, det er lidt fjollet. Ja. På en eller anden måde, så er det sådan en blanding af nogle ting. Altså, og det kan jeg huske, det synes jeg faktisk også dengang. Det der med, at der er en lysestage, altså det er lidt fjollet det hele. Så vil jeg hellere til Army of Darkness med Bruce Campbell. Og så slutter den på det der kønsløse... Men det kan du sige efter Bruce mange Campbell film, og karakteren, hvad hedder den fra? Gaston, de minder jo lidt om hinanden. Altså, den der humor, det er den samme karakter, selvglade type. Det er ret sjovt, synes jeg. Lumière også meget Maurice Chevalier. Thank heavens, hvor little girl. Le rebouche le mort du color. I am an entertainer on Montmartre. Yes. Det er et specielt podcast i dag. Ja, det er det. Det er det. Jeg ved, om der sidder franskmænd og ser den og bliver sådan lidt fornærmet over, hey, sådan er vi slet. Okay, ja, det der vil vi gøre, men ellers så er vi ikke sådan der. Er det ikke også rigtigt i øvrigt, at de er blevet bedre til ikke at slippe krogen i en til sidst ved at smække det der kønsløse gamle 50'er-kor på af en masse mænd og kvinder, der står og synger, så man kan ikke høre, hvor mange der er, men der er sikkert 100, der synger sådan, Beauty and the Beast. Jamen, jeg er jo ligeglad nu. Vi var allerede der, da de var i gang med det, der var sådan lidt, skal vi gå med optagen? Ja. Fordi det er jo lige meget nu. Du er ude i totalskud, hvor alle de malede med sådan noget pastelfarve i baggrunden. Ja. Så alt bare akvareller og sådan nogle mennesker, der danser i forgrunden. Det var ikke længere noget, man investerede i. Nej. I det omfang, man nogensinde var i nærheden. Jeg tror ikke, vi var netop, fordi tegnestilen var sådan lidt. Jeg vil også igen sige, jeg har svært ved at mærke, hvad jeg synes om den. Jeg tror, det er sådan en, jeg vil egentlig gerne se den med mine børn, og se, hvad det ligesom gør ved mig. Jeg tror ikke, de har set den, og de er jo 7 og 11 år. Altså, den vil de sagtens kunne se. Ja. Hvor gamle ville jeres børn skulle være, for at man måtte se den sammen med dem? Altså, den er jo ret uhyggelig der i begyndelsen, fordi bæstet, da faren ankommer til slottet, er fucking frygtindgydende, ikke? Ja, det er uhyggeligt. Det er altså reelt uhyggeligt, men det har jo forskudt sig, siden jeg var barn, for eksempel, ikke? Jeg vil sige, at mine børn er 7 og 11, jeg vil ikke have nogen problemer med at lade den 7-årige se det sammen med en, der er ældre. Ja.
Altså, jeg har 2 piger, de skal aldrig se den der. Men det er politiske årsager, er det ikke rigtigt? Ja. Nej, men det tænker jeg da egentlig også. Der er der så meget i den, som er helt skørt. Ja, det er rigtigt. Schøtz 2 døtre, Belle og Starlet, skal aldrig se. Det skal de ikke. De skal træne dans, så de kan blive stripper. Det skal Dawn og Jordan, dine 2 døtre. Men vi snakkede også om hele startscenen, altså hvor hun går ned igennem, og hvor alt bare bliver så, når hun er en særling, og hun er... Jamen, det er sådan hun går og hader den her provins, hun er i. Ja, hun er hævet over. Ja, for det er man ret godt set, at ikke nok med, at selve systemet, at den der by ligesom er nedladende over for hende, men hun er det altså bare tilbage igen for fuld smadret. Ja, det siger hun jo tidligt, som om jeg skal giftes med den bunderøv til Gaston. Jeg er for stor til det her sted. Hun er storhedsvanvid. Jeg har faktisk, der er en bog nede i boghandlen, jeg har læst 2 gange. Hallo? Så altså... Jeg tager til Paris, lige så snart jeg er færdig med studiet. Har I lagt mærke til, at South Park-filmen, den åbner med en pastiche på det her? Der er den samme sang om South Park i begyndelsen. Ja, det er rigtigt. Hvor han ligesom går igennem byen og hilser på folk og sådan noget. Ja. Altså, den er helt åbenlyst løftet fra Skønheden og Uddyret. Sjovt. Så resten af filmen har ikke så meget med Skønheden og Uddyret. Meget lidt. Som sådan. Nå, men altså, jeg vil sige, det her, det er altså en film, som jeg husker med kærligere erindring, end den tåler, når man ser den nu. Det er sådan, jeg har det. Jeg synes, jeg husker den som en bedre film. Den også var dårlig, der så den første gang. Er det rigtigt? Ja, der har jeg været 13 år eller sådan noget. Men det er måske det med sangene for helvede, mand. Det er det, jeg falder for. Der har det sådan, det er fandme en god sang. Det kan jeg godt følge. Jeg kan godt se det, men jeg synes bare ikke, det hører til ind i en film. Så vil jeg gerne se en koncert, fordi den har jo status som en af deres klassikere. Altså, det har den. Skønheden og Udyret. Der synes jeg godt nok, de lavede mange meget bedre. Det synes jeg også, og Pixar har lavet, altså, det er også bare som om, at Pixar har været vores... Jamen, jeg synes også, jeg synes Disney er delen også kommet efter det. Altså, jeg synes, de skiftede for sådan noget... Helt klart, men... Sådan noget 5-6 år siden begyndte, de skulle lave gode film også. Blev det ikke bare akut sat i perspektiv af, at vi lige fik det der klip fra Tangled, før vi så filmen, hvor man tænker... Jo, det er sådan, det ser ud i dag. Det er rigtigt. Ja, det er også... Det er faktisk en dum idé at have i starten. Men jeg har intet imod tegnestilen, vil jeg sige. Jeg kan godt lide den der gamle tegnestil. Det kan jeg også, men det er jo også noget med at holde fast i det gamle og inkorporere det nye moderne, ikke? Altså, så er det gået mere og mere over til at blive nyt. Men der er åbningsbilledet, det er jo helt klassisk. Altså, det ser jo gammeldags ud, men det er heller ikke noget imod. Nej, det er super hyggeligt. Det ser flot ud. Musikken er også fed. Altså, jeg kan godt lide hele det der storsvungne opera-kor, halløj. Det synes jeg fungerer jo. Det synes jeg også fungerer. Men skal jeg kraftedeme ikke synge? Det gider jeg ikke høre. Don't do it. Skal jeg remse nogle ting op, som vi er i vente? Vi kommer ikke til at se Monsters Inc. eller The Incredibles eller Ratatouille. De falder alle sammen uden for listen. Det gør Tangled rent faktisk også. Til gengæld kommer vi til blandt ting, som John Lasseter har haft en finger med i spillet hos at se. Vi skal se Find Nemo, vi skal se Toy Story, vi skal se Up, vi skal se Toy Story 3. Men ikke toeren. Han laver selv 4'eren, ikke? John Lasseter. Men 3'eren ligger højere end 1'eren, ikke? 3'eren ligger højere end 1'eren jo. Ja, det er meget skørt. Det er ret vildt, at sådan noget sker, ikke? Vi skal se Wall-E. Så skal vi se... Ja, det skal vi jo så ikke, fordi den er kommet ind på listen sidenhen. Men Big Hero 6 er kommet ind på listen sidenhen. Nej, den har jeg ikke set nu. Nej, men den har også lige haft premiere i USA. Den skulle være god. Ja, det skulle være ret god. Wall-E, den glæder mig rigtig meget til at se. Den synes jeg virkelig er god. Toy Story 2 ligger lige over Frozen på listen, og der finder vi også Wreck-It Ralph og sådan nogle ting længere nede. I øvrigt har John Lasseter haft en... Kommer Frozen ikke ind? Nej, Frozen er ikke med på listen. No. Det er meget mærkeligt, når man ser på, hvor populær den er. Det er mærkeligt, Wreck-It Ralph, den er med. Synes jeg ikke, den heller ikke var så god. Hvorfor snakker du sådan? Frozen kan jeg ikke så godt lide. Jeg kunne meget den var kedelig. Men det var virkelig sådan en, jeg var glad for at se sammen med mine børn. Det var virkelig sådan, hvor man siger, jeg sidder sammen med 2 døtre og siger, den må jeg godt kunne lide. Ja, men mine unger var også ved at dø og grine over den snemand der. Altså, det var helt smeltet ind i hjernen. Ja, men der tudede jeg allerede før. Jeg tudede under hele den der, skulle vi ikke bygge en snemand-sang. Men jeg kan slet ikke tåle det der med, hun vil gerne lege med sin storesøster. Storesøsteren kan ikke fortælle hende, det er fordi, jeg skader dig. Nej, det er ret godt lavet. Kong Midas. Ja, det er da meget fedt. Det kunne jeg også meget godt lide. Ja, men jeg sad helt opløst og gråd der. Der er som om, der er ikke så mange sådan nogle elementer i den, vi lige har set. Nej, man kan godt tænke sig at se Skønheden og Udyret, hvor de bytter Belle ud med Pippi Langstrømpe. Se, hvad der sker. Ja, og så hvor monsteret var et rigtigt monster. Den er jo ikke grim nok. Nej, det der med, hun siger, det grimme ved ham er faktisk indeni, fordi han fanger faren. Og hun får men hans temperament er jo det, der er det forfærdelige ved ham jo. Ja, hun får også en reaktion, da hun ser ham sådan en, som om han er grim. Altså hun skulle heller blive bange, fordi han ser jo ikke ulækker ud. Altså, nej. Det er mere, fordi han er en fucking asshole, der har fanget hendes far og råber ind, fordi hun ikke vil spise frokost. Det skal også lige siges, at i en film, der handler om, at skønhed, det er det, der er indeni. Der er det meget heldigt, at han er rigtig lækker, da han bliver til et menneske. Ikke? Det er det, jeg heller ikke kan lide ved Shrek. Det er simpelthen så dumt. Nej, men det handler om, at du også bare skal se ud over, hvordan jeg er. Nå, men så bliver jeg så også lidt trylledækker, for ellers skulle du leve med en trold. Altså, det kommer da også til at leve som trold.
Det er da først scenen. Nej, de bliver ved. Nej, de bliver jo til trolde. De bliver til trolde igen. Så det skal Hun du ikke bliver da have også lækker. Det viser sig, at hun er jo også trold jo. De lever som trolde. Men hun er lækker, når hun er menneske. Ja, men hun bliver ikke ved med at være menneske. Nej, fordi det er en omvendt forvandlingshistorie. Ja, præcis. De går nemlig tilbage til, hun er også lidt lækker. Man ser dem der sammen som Nej, ikke seksuelt. Ikke seksuelt. Det gør man ikke. Ej, uanset hvor meget man spoler frem og tilbage, så er der bare... Virkelig hurtigt. Nej, tilbage hurtigt. Stop. Det kan godt være, det det kan godt være, det der Shrek på RedTube, jeg tænker på. Ja, det er det. Det er en anden en, fordi... Men det er rigtigt nok på et tidspunkt, at ser man dem i menneskeform, men så bliver de trolde igen. Det er godt. Ja, man har også lidt ondt af Gastons homoseksuelt forelskede lille tyksakven. Ja, men man kender godt typen, der gerne vil være med på det rigtige hold. Du er så dygtig. Du er så dejlig. Jeg kan bare godt lide dig. Men det er det. Gaston, du er så god. Ja. Gaston, han dør, ikke? Og han er fræk, synes jeg. Må jeg ikke godt være der, når du er god? Jo, Gaston, han stendør. Vi ser det ikke rigtigt, men det der er cut away from death, fordi børn skal kunne se det, så man ser ikke. Man kunne godt se ham ramme ned på sådan en... med sådan noget sten, en spirk. Ja, der kommer sten ud, fordi hans hjerte er så hårdt, så det er sten, der kommer ud. Nej, han bliver spidet på, det er et bjerg, han falder ned på, og så er der sådan en tinde. På den måde. Ja, men hans hjerte var også hårdt, ikke også? Jo, det var hårdt som sten. Ja, det var som sten. Men blandt de mails, jeg har fået, der er der en, som siger, I snakker lidt meget i munden på hinanden. Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Skriv lige, at du ikke aner, hvad det er. Jeg svarer lige. Det er den første mail, jeg svarer direkte på. I løber lidt hurtigt ud af en tangent. Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Altså, vi holder os lige til sagen. Altså, jeg vil sige det sådan, jeg kan altid høre, hvad jeg siger. Ja, det kan man selv høre inde i sit hoved. Man filtrerer bare fra. Ja. Løvernes Konge er helt op som nummer... Ja, lige nu er den nummer 56, så den ligger vel sådan noget top 60 også på vores liste. Den husker jeg som herregod. Den er mega god, altså. Men det er også sådan noget med far. Og hvad med Bambi? Hvad med Bambi? Jeg ved ikke, om Bambi ligger på den. Bambi. Nu tjekker jeg lige om Bambi, så nu snakker vi også om nogen, der dør. Der kan man sige, Bambis mor, spoiler alert, Bambis mor dør. Ja. Og der er ikke mange, der tænker over det, men Bambi, det er jo en dreng. Ja, Bambi er en dreng. I dag der er der mange Bambi. Bambi er tit et strippernavn i dag, men der kommer ikke en dreng ind. Der kommer ikke en dreng ind med gevir i Bambi. Men det var jo sjovt. Er Bambi ikke en pige og Stampe en dreng? Nej, Bambi er en dreng. Bambi er en dreng. Og Stampe er en dreng. Bambi møder jo det handler om en dreng. Han møder jo et pige og dyr, og de bliver herreforelsket. Ja, en pige Bambi. Det kunne da sagtens være, hey, hvad er det for nogle fordomme? Det kunne da sagtens være, at hun møder et pige og dyr, og de så har et lesbisk dårdyr. Bambi er fra 1947. Hvad var det, du sagde? Den er faktisk fra 42. Den er fra 42. Den fik først premiere efter krigen i Danmark. Så den er fra 42. Ja, det er klart. Det kunne vi godt. Men det er jo det, vi så sammen i ældre film, er der jo tit en homoerotisk undertone, for eksempel i den der Rope. Ja. Altså, det er der meget mere af i gamle film, end der er i nye film. Der var det også meget mere normalt. At du tænker på tilbage i Grækenland. Jeg er helt tilbage i gamle græske film. Ja, der var det helt normalt. Sæt dig på mit skød og lad mig lære dig noget om filosofi. Ja. Air quote, filosofi. Nej, Bambi er ikke på listen. Bambi er 7,4 på IMDb. Folk er ikke imponeret over Bambi. Nej. Det er måske meget gammel. Jeg er nok på det hold. Ja. Jeg kan ikke huske Bambi. Det synes jeg heller ikke er så godt. Jeg kan kun... Isen er helt stiv. Kan jeg huske. Ja. Stampe. Der er jo så vand. Det er Stampe, der stjæler hele filmen. Ja, vandet er stift. Det er så vandet, der er stift. Ja, den er helt stiv. Den er helt stiv, Bambi. Ja, den er helt stiv, Bambi. Prøv at høre. Så slår han den mod. Jeg kan fortælle jer, sådan videre de 7 dværge er heller ikke på listen. For det er også fair, fordi det er altså også en skodfilm. Ja. Er det det? Ej, den synes jeg altså heller ikke så. Det er jo helt det der nymodens, hvor de har filmet noget rigtigt, og så tegnet ovenpå. Hvad? Det er ikke en faktabaseret podcast. Nej, jo. Altså dengang, der lavede de det på den måde. Det er det, der er ret sjovt. At de filmede en dame, der dansede på et tidspunkt, og så tegnede de ovenpå. Ja, ligesom det er ligesom caption, det motion caption. Hvad hedder det? Motion caption. Jeg har klippet ud for cirka 10 minutter siden, kan jeg fortælle. Vi runder rent faktisk sæsonen af med næste afsnit af Verdens Bedste Filmklub med A Christmas Story, som jeg op til jul. Nu var det jo, vi fik en af de her mails, som sagde, kunne det tænkes, at nogle gange så er filmvurderingen af nogen påvirket af, at de har en historie, de har en baggrundshistorie med filmen og set den flere gange. Det tror jeg gælder for A Christmas Story, fordi jeg har aldrig hørt om filmen før. Det er der ingen af os, der har. Før jeg så listen her. Nej. Hvad er jul egentlig? Men det kommer jo til at passe nogenlunde med op til det. Det kommer til at passe nogenlunde med op til december, så på den måde er det godt. Måske skal jeg sørge for noget gløk. Den er fra 1983. Ja, det er måske meget fedt. Det er året efter Blade Runner. Gløk. Det er fedt, du tæller alt ud for Blade Runner.
Nå, men når jeg siger det, så er det fordi, I har også, det siger jeg før, vi lige giver karakterer, I har også en lektie, I skal tage, og der kigger jeg så dels på dig, Jonas, fordi det lader til, at det er noget, du går og kæmper lidt med. I skal tage stilling til, om I har lyst til at medvirke i anden sæson. Ikke i resten af Filmklubben, i anden sæson. Man kan godt komme tilbage i Filmklubben. Hvorfor kigger hvis der bliver plads? Han kigger meget. Der skal man ikke regne med. Det er ligesom, hvis du rejser dig op, eller hvis du har en parkeringsplads, ikke? Ja. Så kører du om morgenen, så kommer du tilbage om aftenen. Du kan ikke være sikker på, at den er der stadigvæk. Nej. Den er nok taget af nogen. Ja, det er det. Så må du køre rundt. Hvis man melder sig... Altså, snakker vi om podcast eller parforhold nu? Vi snakker om livet. Hvis du først forlader din, og derfor aldrig nogensinde kører nogen steder, bliv hvor du er, så du ved, du har din plads. Jeg har 32.000 rejsekilometer om året, det er noget lort. Det vil jeg lige sige til. Skal vi ikke springe til karaktergivningen, fordi nu har vi... Og der er også en konkurrence om, hvor man kan vinde den her, som jo åbenbart er mega svær at få fat i, og der er en helt bonus-DVD-disk i. Det er første gang, vi har haft en attraktiv præmie. Bonus material. Ja. De ryger alle præmierne ryger ud med juleposten. Nej, jeg beslutter mig for nu. Der er aldrig blevet... De bliver sendt, Jonas. Jeg lover det. Cross my heart. Jeg kan jo ikke fortælle jer, at jeg har trukket lod sidste gang, og det her det er bemærkelsesværdigt, fordi vinderen er pudsigt. Og det kommer til at lyde, som om vi ikke har så mange lyttere, men det har vi faktisk. Det kan jeg fortælle jer, Det kommer til at lyde, som om vi ikke har så mange lyttere, fordi vinderen af sidste uges film, Rope, Alfred Hitchcock-filmen, er blevet Ane Høgsberg, som er faktisk på shortlisten til pladser i Filmklubben. Så jeg troede, du var ved at sige, at det var en af dem, som havde vundet før, og du bare stadig var i gang med at spare Porto nu. Han har også vundet den her. Og det lyder som om, det ikke passer, men det gør det. Det er 7. gang i træk, han vinder. Så jeg skal kun købe en papkasse. Ane har svaret rigtigt, at Rupert, deres gamle house master, han lyver og siger, at han har glemt sit cigaretitui. Det er hans undskyld for at komme op i lejligheden. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg vidste det hun er godt. ikke den eneste, der har svaret rigtigt, kan jeg jo lige sige. Har hun svaret, at det var fordi, hun har siddet og set filmen, eller er det fordi, hun har googlet det, eller hun har... Hvorfor vil du vide det, Jacob? Jeg vil da heller ikke vide det. Det var da bare interesseret for at finde ud af, om folk de ser. Jeg kan fortælle, at Katina sidder i Haderslev. Hun skriver, jeg har ikke set filmen. Nej, hun er Katina. Hun skriver, jeg har ikke set filmen. Jeg er fristet til at se Rope efter jeres bedømmelse, men heldigvis kan jeg google. Svaret er, hans cigaretitui. Så der er folk, som bare googler sig til det, og det er også i orden. Meget så får man større glæde af at se filmen. Synes jeg. Fedt, karakter. Hvem vil starte? Det vil du, Jeg starter igen. Det gjorde jeg også sidst, men jeg er ikke bange for at starte igen. Jeg kommer ikke så højt op. Altså, vi ligger mellem 1 og 10. Du er en sjov mand. Og det er jo så nemt, når man sådan tænker, jeg tror, jeg det ligger mellem 1 og 10. Nu er det den samme joke. Det er ikke bare sidde og trække. Så klip den ene af dem ud. Vi har alle sammen børn, vi ved, hvordan det fungerer. De grinede første gang. Altså, det er jo ikke en dårlig film. Den ligger mellem 1 og 10. Heller ikke god. Jamen, det vil jeg også sige. Altså, så er det bare det, om den hælder til hvilken side. Hvis vi siger 100%, ikke, så er vi på 50% til halvdelen. Og det er det omkring... Det er omkring en 5'er. Ja, det er omkring 5-6 stykker. 5-6, altså 6 er for højt, synes jeg. Så er 5 måske rigtigt. Jeg tror 5, det er måske der, den ligger. Men det er også meget lidt egentlig. Altså, er det sangene, eller er det historien? Nej, jeg kan sgu meget godt lide sangene. Det er ikke fordi, de trækker ned. Det er selve... Jeg tror, hvis jeg havde set den med mine børn, så får man det der med at føle noget. Jeg føler ikke så meget, når jeg ser den. Og det vil jeg jo gerne. Ja. Og det er det, der gør, at den ikke får en højere karakter end 5, tror jeg. Det er godt forklaret. Tak. 5'er? 5'er for mig. Ja. Jeg kigger på dig, Jacob. Nå, undskyld. Men det er ikke fordi, Jeg vil da gerne sige min karakter. Har vi sagt, at vi fik sådan nogle pizza sandwich undervejs? Det er rigtigt. Jeg bestilte nogle pizza sandwich undervejs. Det vil jeg gerne give 8, den pizza sandwich. Er det rigtigt? Det var rigtig fint. Der var masser af dressing i din. Der var virkelig meget skinke i min. Enten var der meget dressing i din, eller også savlede du, mens du spiste den kjøt. Altså, jeg blev nødt til at gå ned. Jeg gik glip af nogle minutter, fordi jeg måtte ned. For folk, der stadig lytter med, så er jeg i gang med at give karakter lige nu. Men vi giver lige karakter til sandwichen også. Jonas gik glip af et par minutter, så det kan også have trukket karakter. Jeg synes, sandwichen var bedre end filmen. Ja. Men det er også en 8. Så det tror jeg. Nu har du allerede afsløret, at du ligger under 8. Det gik Jacob jo på, bortset fra det ikke en konkurrence. Jeg tror, jeg ender på... Det irriterer mig lidt, at den... jeg ligger mellem 1 og 10. Hold kæft. Jeg tror, at den trækker ned. Jeg havde regnet med, at den ville blive bedre, end hvad jeg sådan lige... Det er så svært at give den karakter. Ja, jeg tror, jeg vil sige 7, faktisk. Ja. Jeg kunne godt finde på at se den sammen med mine børn, og så se den... Det kunne jeg også på trods af 5-tallet. Ja. Undskyld, jeg afbryder. Ja.
Men jeg vil også sidde og være sådan lidt, nu gør ham det og det der, det skal I helst ikke gøre, når I finder nogle piger. Nu har jeg drenge. Så de skal bare se den. Ja, de skal bare se den, og så skal de få at vide, ham den ene af dem, sådan må I ikke være. Så er der ham den anden, han har temperament ligesom far, det skal I helst ikke gøre. Og så er der... Han minder rigtig meget om far. Ja, så er der ham den skøre. Faren der. Brian Mørk, han bruger sådan en teknik over for sine børn, når han skal vise, han har ikke temperament, men så leger han har temperament, sådan så han slår ting for at vise, nu er jeg sur. Så brækkede han jo knogen i lillefingeren, da han viste temperament. Fordi han har gips på... Så kan vi simpelthen så kan vi spørge selv, hvad er forskellen så på at have temperament og lade som om man har temperament? Også fordi det Brian ville vise sin datter, at hun skulle behandle sin lillebror ordentligt. Ja. Og det gjorde han så ved at brække en finger, ved at slå en knyttet næve hårdt ind i et møbel. Ja. Og så, det er godt nok. Ja, der kan man sige, hvis du gerne vil vise sådan der, altså du skal måske ikke være så hissig med din bror, fordi det gør mig endnu mere hissig. Jeg har nemlig tænkt på det der med, at jeg har ret meget temperament, men det er man jo nødt til. Altså, hvordan lærer de ellers noget? Altså, jeg mener, min søn, han husker, vi bor på anden sal, han husker sin cykelnøgle til hans cykel, fordi han har set far gå bananas nede. Hvor er din cykelnøgle? Hvor er det? Og det vil han undgå, når han har skruet ned. Ja, det var nødt til, fordi du overstyrede i vrede. Der lavede jeg simpelthen en Jonas. Det ved jeg temperament. Det er, når den begynder at blinke blåt herover. Jeg vil sige, det er en 7'er. Det er en meget fin film, og jeg hører sangene derhjemme, godt nok på dansk, med Preben Christensen. Du kunne også en del af dialogen. Ja. Det var sgu meget sejt. På dansk, så det var lidt irriterende. Ja, men det beviste, at du kunne dialogen, for du læste ikke bare underteksterne højt. Det var det. Og det ville have været lidt autistisk. Jeg ender på 7, simpelthen. Fedt. Det er en klokkeren træer, det der. Okay. Helt den. Det er faktisk... Men det er shit, der kommer ind og siger, jeg synes, det var rigtigt med 5, fordi nu laver jeg lige et snit på 5. Jeg tror bare, at... Hvis man tænker over det, så kan I komme i tanke om en Disney-film, I synes, der var dårligere end den der? Præcis. At de har jo lavet mange gode film, der er bedre. Altså sådan noget Snehvide og sådan noget, altså det er ikke særlig godt. Nej, men den lægger måske også den er også rigtig, det er også fordi, de er elgamle. Altså de er så igen, så skal vi lege så jeg synes ikke, den er særlig god. Og altså, jeg kunne sagtens finde på at sidde og se det med mine børn, der slet ikke det. Men jeg vil kigge på min telefon imens. Altså, men de der... Hvis vi så Ratatouille, så vil jeg sidde og æde det råt. Altså. Ja. Men uret og lysestagen og sådan noget er da sjovt for børn. Ja, helt sikkert. Jamen, det er jo en børnefilm. Jeg synes bare, der er mange bedre børnefilm end den der. Helt vildt mange. Det er også sådan, jeg har det. Jeg får også lyst til at se med mine børn, men jeg vil jo helst selv gå ind og blive påvirket. Ja, men også gerne sidde og hygge sig selv til noget sjovt. Ja, lige præcis. Og der er der mange bedre film end den der. Altså rigtig mange film, ikke? Helt sikkert. Så den rører sgu langt. Det bliver en 3'er. Der er ikke så meget. Så du vil altså sige 5, 7 og 3. Og jeg har endda tilladt mig ikke at trække ned på grund af sangen. Nå, jeg er musical-fan, og jeg kan godt lide vellavet animationsfilm. Jeg synes bare, der er væsentligt bedre animationsfilm. Jeg tror, jeg kommer til at glæde mig meget mere over en del af Miyazaki-filmene, fordi det ved jeg har gjort, når jeg har set dem. Og de bedste Pixar-film kommer jeg helt op og ringe over, så det er nu I bare advaret allerede nu. I kan godt forberede jer på tocifrede tal herover fra Britt Bendiksen på siden. Tocifrede tal. Der er kun det er et rigtigt ord. Ja, det er ikke et ord, det er flere rigtige ord. Men der er kun et tocifret tal, vi kan bruge her. Ja, og det kommer jeg ikke til at bruge i den her forbindelse. Jeg tror også, vi må hellere give 0,1, ligesom man gør i gymnasiet. Hvis du får 2, så får du 0,2, fordi så kan du ikke ændre det til et 12-tal. Det er rigtigt. På samme måde tror jeg også, man skal give 0,1. Men det har vi bare ikke spillet med før. Det har vi ikke spillet med. Men jeg klipper direkte til her og giver den også 7, fordi jeg synes faktisk, jeg kan godt lide sangen, jeg synes, det er en vellavet film. Jeg synes bare også, den er dated, og det er ikke nødvendigvis en af de bedste animationsfilm. Jeg synes bare, det åbenlyst stadigvæk er en bedrift. Og her er en ting, som vi slet ikke har nævnt indtil videre. Den her film har kostet blot $20 million at lave. Det ville du ikke kunne lave en animationsfilm for i dag. Altså de der der er mange kinesiske børn, der sidder og fyldt farver ud der, hva'? Ja, jamen pointen er, at her 20 år senere, der koster en animationsfilm rask væk 5 gange så meget. Ikke justeret for inflation, men stadigvæk, hold nu kæft, det koster rask væk 500 million at lave en Pixar-film i dag. Ikke? Ikke at det skulle være en præstation i sig selv. Jeg synes bare, at det her, det er en 7'er, men det er et lille 7-tal. Det betyder så, at vi ender med et snit på 5,5. Det er væsentligt under ved IMDb's brugere. Så der er lang vej til fanfaren. Vi kan jingle til det også, der bare siger
Det var ikke dårligt. Og så, der kiggede jeg over på Jonas, fordi jeg troede, det var ham, der lavede retarderet lyd. Så var det faktisk Lasse, der sad og lavede det. Der vil jeg gerne lige opfordre folk, der lytter podcasten til ikke at mærke efter i sig selv, om de ikke også troede, at den der lyd var lavet af Jonas. Det tror jeg altså. Spol tilbage. Ja. Det er simpelthen Jakob Svendsen, der er inde og give mig komplimenter for at lyde som dig. Inspiration. Ja, kompliment. Inspirare. Kompliment. Han lavede det, der hedder citationstegn, mens han sagde det. Ja. Jeg havde et fromt håb om, at vi ville mødes, snakke, se film, snakke, og være ude af døren på cirka 3 timer. Der er gået, og det ved lytterne jo ikke, men der er for også gået 3 timer og 9 minutter lige nu. Ja. Så jeg har bare tænkt mig at sige tak for i dag, og så skal vi lige blive hængende i 5 minutter, så aftaler vi lige, hvornår vi slutter sæsonen af, fordi det skal vi gøre inden for den næste uges tid. Bam! Hvad siger jeg til det? Det er god idé. Altid. Yes. Tak for i dag! Jeg hader sang.